أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا وزدنا من فضلك علما وتعليما، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. Vi fortsætter lige vores durus omkring en introduktion til, hvad Usulul Fiqh er. Og sidste uge, der snakkede vi om det, der hedder Qiyas. I sidste uge snakkede vi om det, der hedder Qiyas. Og vi husker, at Qiyas, det handler om, eller til først og fremmest, er det en af lovgivningskilderne, vi har i islam. Og det er faktisk en af de absolut vigtigste lovgivningskilder, vi har i islam. For det er den, der gør, at vi kan have en idé om, hvad der gælder for nye ting. Altså hvis ikke det var for Qiyas, så ville vi have svært ved at regne ud, hvad gælder der for alverdens nye ting, der findes i dag. Så ved hjælp af at lave Qiyas, altså ved at lave det, der hedder en analogi, hvad gælder for noget, som profeten Muhammad s.a.w. har sagt, og hvordan kan vi overføre det på det, vi har i dag. Så er det sådan set det, Qiyas handler om. Og man kan sige, noget af det væsentlige, eller det væsentlige ved Qiyas, det er det, der hedder en illa. Det er det, der hedder en illa. Illa, altså den, der er den kauserende årsag. Altså, hvad er det rent faktisk, der gør, at den her hukam, den træder i kraft? Så vi sagde for eksempel, at alkohol eller vin er haram. Det er haram at indtage vin. Hvorfor? Det er euforiserende. Så det faktum, at vin er euforiserende, det er illaen. Det er årsagen til, at vin er haram. Og det betyder, at hvis den her illa, den findes i noget som helst andet, som profeten Muhammad s.a.w. eller Koranen ikke har udtalt sig om, så vil det være lige så meget haram, som vin er. Fordi det er en hukam, al-hukam yadur ma'a illatihi. En hukam, en regel i islam, den kredser omkring illaen. Den kredser omkring den kauserende årsag. Hvis årsagen findes, findes reglen. Hvis årsagen ikke findes, så findes reglen ikke. Og på den baggrund kan man så regne ud, hvad gælder så for en række af de moderne tilfælde, vi står overfor. Af forskellige andre, hvad skal man kalde det? Stoffer, som man kan indtage og ikke kan indtage. Og jeg nævnte sidst, at der er forskel på det, der hedder en illa, og det, der hedder en hikma. Og det er meget vigtigt at forstå den forskel. Illa er årsagen til, at noget bliver haram, eller halal, eller wajib, eller mandub osv. Hikmaen, det er den visdom, der ligger til grund, eller det, som det her, den her handling skal kunne opfylde. Så for eksempel, det er en visdom bag forbud mod alkohol, at jamen, så fører det ikke til så meget skade i samfundet. Men det er en visdom, for hvis folk ikke drikker, jamen, så løber det heller ikke ind i alle mulige slagsmål. De kommer ikke til at sige alt muligt til hinanden, som de fortryder bagefter og den slags ting. Men det er ikke illaen. Det er ikke årsagen. Det er en masse visdom. Og hvorvidt de her visdom realiseres eller ej, er underordnet i virkeligheden. For det handler om, det er illaen. Ikke fordi det er helt underordnet, det er ikke helt underordnet. Men det er illaen, det kredser om. Det er den, der er vigtig. Så det gælder for eksempel også omkring, når vi siger rente. Forbud. Islam har et forbud mod rente. Og det forbud, det er på grund af en bestemt ting. Nemlig at man får mere, end man skal have det samme tilbage, som man har lånt ud. Man må ikke få mere. Og hvis det sker, så er der rente. Uafhængigt af, om man får meget eller lidt. Det er ikke noget med sagen at gøre. Så nogle mennesker, de blander hikmaen ind i det. Så hikmaen, visdom bag forbud mod rente, det kunne for eksempel være, at man ikke vil have, at en fattig person, på grund af, at han skal betale rente på et lån, så bliver han endnu fattigere, end han egentlig var, da han lånte pengene. Men det er en visdom bag det. Det er en god grund til, at man ikke vil have, at der skal være rente. En anden god grund selv, at man ikke vil have, at der skal være rente, jamen det er sådan, så dem, der er rige, ikke bare skal blive ved med at blive endnu mere rige, og ikke skal udnytte de penge, som de fattige har, som de gemmer hos sig i en bank, for eksempel. Det er gode grunde til, at der kan være forbud mod rente, men det er ikke årsagen. Forstår mig ret? Så det betyder, at lad os nu antage, at der er en person, der er rig i forvejen. Han bliver ikke fattigere af at tage et lån med rente. Men så rente er stadig lige så meget haram for ham. Jeg kan godt, han ikke bliver fattigere, men det er ikke det, der er illaen. Det er ikke årsagen til, at rente er haram, men det er gode grunde til, at rente kan være haram. Og det er ret væsentligt at forstå den forskel i virkeligheden. Fordi en del misforståelser omkring forskellige islamiske regler kan komme af at blande de her to ting sammen. Og det betyder en helt anden ting også, er at når man skal finde den illa, der ligger til grund for en hukam, det kan være svært. Det kan ikke være lidt, det kan være meget svært i virkeligheden. Og det er en af grundene til, at der kan opstå forskellige holdninger, det er, hvad er illaen i virkeligheden i nogle ting? Altså når profeten Muhammad s.a.w. har sagt sådan, hvad er grunden til det?
Og i nogle tilfælde, som der står her, eller som der står her, så nævner profeten Muhammad som selv årsagen til det, han siger. Og det gør han for eksempel i det her eksempel, hvor han siger, at det bliver beskrevet, hvordan, jeg har klippet hadithen, jeg har gjort den kort, men det bliver beskrevet, hvordan en kat drikker fra noget vand. Når det her vand, det så alligevel er rent. Og så lyder det så i hadithen, at det er fordi, at Allahs sendebud sagde, katten er ikke najis, altså katten er ikke uren. Den er fra de dyr, der lever iblandt jer. Innama hiya min at-tawafin 'alaykum wat-tawafat. Den er fra de dyr, der lever iblandt jer. Derfor er den ikke najis. Fordi det, der burde følge i virkeligheden, hvis man følger islamiske principper for dyr, hvilke dyr er najis, altså hvilke dyr er ikke najis, der burde følge, at ethvert rovdyr er najis. Det vil sige, at det spyt er også najis. Okay, så det vil sige, hvis en løve for eksempel, det er et rovdyr. Hvis en løve drikker noget vand, så blander løvens spyt sig med vandet, vandet bliver najis. Kan vi se det? En hund er også et rovdyr. Så den spyt, hvis den blander sig med vand, så bliver vandet også najis. En kat er i virkeligheden også et rovdyr. Og hvis en kats spyt blander sig med vand, så burde det også være najis. Men den regel gælder ikke for tilfældet en kat. Og hvorfor gør den ikke det? Men det gør den ikke, fordi profeten Muhammad som sagde, katten er ikke najis, fordi den er for de dyr, der lever iblandt jer. Altså for den er for de dyr, som alligevel lever blandt mennesker af sig selv. Den kommer og går i huse, og den hopper ned fra tage og gør ved. Ikke fordi folk har dem som kæledyr, eller hvad man forstår, folk har dem som kæledyr, det er ikke det, det handler om. Det handler om, at dyret alligevel kommer her og kravler ind hjem til folk og går ud hjem fra folk, og man gør ikke noget ved det som mennesker. Det gjorde man ikke dengang, for eksempel. Og så siger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at derfor er dens vand ikke, det vand, som den drikker af, det er ikke najis. Okay. Så her har profeten nævnt årsagen til det. Og det her det kan man også overføre til andre dyr. Jeg ved ikke, hvad det skulle være for nogle dyr. Men altså forestil dig, at du lever i et samfund, hvor et eller andet dyr, det bare render rundt i blandt hjem. Og ikke render rundt. Det kommer og går fuldstændig, og ingen siger noget til det. Så vil det også gælde det samme. Jeg ved ikke, hvad det skulle være for et dyr. Udover katte i virkeligheden, men det... sådan er det. I hvert fald, nogle gange bliver nævner profeten Muhammad som selv den her illa. Andre gange, så skal man udlede den. Og jeg ved ikke lige, om jeg skal tage det her eksempel eller det næste. Vi holder os til det her. Andre gange skal man udlede den her illa, og så bliver den ikke nævnt af profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og når det sker, så opstår der nogle gange forskellige holdninger til, hvordan skal man gribe det her an. Så vi har et eksempel her fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams tid, som lyder, at en mand kom over til profeten sallallahu alaihi wasallam og sagde, "Åh Allahs sendebud, jeg er destrueret." Og profeten spurgte så, hvad der galt? Og manden svarede, jeg havde samleje med min kone, imens jeg fastede. Så det er under ramadanen, der det foregår, og manden er kommet til at have samleje med sin hustru. Og profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam spørger ham så, altså nu hvor du har gjort det her, og du kommer til mig og spørger, hvad skal jeg gøre? Så spørger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har du en slave, du kan frigive? Og manden svarer nej. Og profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam spurgte så, kan du faste 2 måneder i træk? Og manden svarer nej. Og profeten spurgte så, kan du så give mad til 60 fattige mennesker selv? Og manden svarede også nej. Så lad mig til her, der er en rækkefølge, der forløber her. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ventede lidt og tænkte lidt over, hvad skal man gøre i den her situation? Og mens vi sad, så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gik så ud, hentede en håndfuld dadler og kom så tilbage igen. Og så spurgte han så folk, hvor er ham der kommer og stiller det her spørgsmål, hvor han blev af? Og så sagde ham her manden, at jeg er her. Og profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde så til ham, at tag det her, altså tag den her håndfuld dadler og giv dem i velgørenhed. Og så spørger manden så, at skal jeg give dem til en, der er fattigere end mig, og Allahs sendebud, sallallahu alaihi wasallam. For ved Allah, der er ingen, der er fattigere end min familie. Altså jeg er den fattigste overhovedet i hele den her by, så hvem skal jeg give det til? Og så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam grinte så meget, så hans tænder ligesom kunne se, så man kunne ligesom, altså ikke fordi han, men man kunne ligesom ane hans tænder, fordi han grinte af det. Han kom til at grine af det. Og så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam så til ham, at så fint, tag det og så giv det til din familie. Kompensere for det på den her måde. Det vi skal forstå her, det er, for det første skal vi ikke, jeg kommer tilbage til det sidste stykke her, det her med den her håndfuld af dadler. Men det der gælder her, det der er sket her, det er, at der er en situation, hvor der er en mand, han har haft samleje, når han faster.
under ramadanen, imens han faster. Det her, det er det, der er indtruffet. Okay. Og når man kommer til at gøre det, så nævner profeten Muhammad så en række ting i det her tilfælde. Hvad kan han så gøre? Den her mand, hvordan skal han kompensere for den her handling, han er kommet til at gøre? Fordi man må jo ikke have samleje, når man faster. Profeten nævner så i prioriteret rækkefølge, at frigive en slave. Jamen, hvis ikke, så faste 2 måneder. Og hvis ikke, så bespise, må det hedder, 60 mennesker. Okay, læg det der med dadel, håndfuld dadel til side i øjeblikket. Det her er noget, profeten Muhammad som nævner omkring det her tilfælde. Altså tilfældet, en mand har samleje med sin kone under ramadanen. Det spørgsmål, der så er, det er, hvorfor sagde profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at han skal kompensere for den handling, han har gjort forkert ved at gøre en af de her ting? Altså det, der hedder at lave en kafara. Det er rent faktisk det, som det her det handler om. Den her regel, der hedder, at man skal give kafara, hvis man bryder en fast under ramadanen, gælder det kun for samlejet? Eller gælder det også, hvis man kommer til at bryde fasten under ramadanen af andre årsager? Kan I se det? Det er det, der er spørgsmålet her. Altså har profeten Muhammad så som sagt det, fordi det gælder kun for den? Eller kan årsagen overføres til andre ting? Er der en eller her i virkeligheden? Og det, der i virkeligheden sker, det er, at shafierne i shafi-skolen, de siger, at det her, det gælder kun i det her tilfælde. Profeten Muhammad så som har sagt det her, fordi han mente kun det her. Og ikke andet. Altså det vil sige, at der er ikke nogen gafarer i shafi-skolen for andet end samleje. Mens hanafierne, og vist også malikierne, de forstod, at der er en illa. De sagde, det her, profeten Muhammad, som han sagde det her, ikke fordi det var begrænset til samlejet, men fordi det var en af de måder, man kan bryde fasten på en måde, som man får, så at sige, komplet nydelse. Så det hanafierne for eksempel sagde, det var, at alt, de sagde, der er en illa her. Det profeten Muhammad, som har sagt, det er, det der bryder fasten på en måde, så det giver komplet nydelse, det betyder, at man skal give gafar. Så hanafierne sagde, nå, hvis du spiser, mens du faster, så får du komplet nydelse. Jamen, så betyder det, så skal du give kafara. Hvis du drikker, mens du faster, og det er en nuværende ramadan faste, jamen, så betyder det, at du får komplet nydelse, så skal du lave kafara. Men lad os sige, at du går hen og tager en håndfuld jord og spiser den. Så bryder du din faste, du indtager noget under fasten, men du får ikke komplet nydelse. Det er de færreste mennesker, der nyder at spise jord. Så du får ikke komplet nydelse, og den her illa, så findes den ikke. Kan I se, hvordan det hænger sammen? Sådan forstod hanafierne det. Shafierne sagde nej. Der er ikke nogen illa, der er ikke noget i det her. Det her er begrænset til det her tilfælde. Det gælder ikke, mand. Så nogle gange lander man i, at årsager til forskellige holdninger kan være det her. Altså, hvordan har man betragtet det, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt? Er det et enestående tilfælde? Eller er det noget, som han har sagt, er en bestemt årsag, og den illa i virkeligheden også kan findes i andre ting? Hvorfor? Noget spørgsmål til det her? Nej, for det. Det som hanafierne siger, det er, at det skal være noget som gamal al-jina, ja. Det skal være noget som som fuldender så at sige din lyst på en eller anden måde. Ikke fordi det skal være meget, men det skal være noget som kan regnes for at fuldende lyst. Når man siger det sådan. Så det vil sige lidt mad eller lidt drikke eller noget andet i den stil. Det er det, det skal handle om. Men ikke jord. Altså, medmindre man er en eller anden, som får opfyldt sin lyst af at spise jord. Altså man er vant til at spise jord, så får man jo opfyldt sin lyst af at spise jord, så der gælder det her for ham. Men kan det mening der? Godt. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi lige får en anden ting at vide, inden jeg går videre til noget helt andet. Der er noget, der hedder særsituationer. Vi kan ikke lave qiyas på det, der hedder særsituationer. Og særsituationer, det er det, som vi lige har haft her. Særsituationer, for eksempel, når nu profeten Muhammad som siger noget. En gang imellem er det en særsituation, og han har sagt noget, der kun gælder for ham. Og kun gælder for hende. Og det gælder ikke for nogen som helst andre, på noget som helst tidspunkt. For eksempel det, der lige er sket i den hadith, som vi lige har været igennem.
For det, der sker, det er, at manden, som kommer og spørger om det, han siger, jeg kan hverken gøre det her, jeg kan hverken gøre det her, jeg kan hverken gøre det her. Og så siger profeten Muhammad som så, okay, fint. Giv en håndfuld dadler. Oh. I sadaqa. Kan I se det? Det er ligesom det fjerde trin, som profeten Muhammad som nævner for den her mand. Det her er det, man kalder en særsituation. Og det er en særsituation, der kun gælder for den her mand. Man kan ikke overføre den til vores tid. Man kan ikke overføre den bagefter. Så man kan ikke sige, at okay, jeg kommer til at bryde fasten under ramadanen. Jeg har ikke råd til at frigive en slave. Der findes heller ikke slaver rigtig at frigive. Jeg kan ikke faste 2 måneder i træk. Alligevel, det kan jeg ikke klare. Jeg har ikke råd til at bespise 60 fattige mennesker. Så jeg tager en håndfuld dadler og giver dem til englænden, der er fattig. Og det kan man ikke gøre, fordi det her det er en særsituation. Som profeten Muhammad som har sagt, som kun gælder for den her person. Og det sker en gang imellem. Ja, det er ikke fordi, det er fyldt med eksempler på det her. Men det sker en gang imellem, at profeten Muhammad som giver en eller anden person særskilt lov til noget. I det tilfælde. Og det tilfælde kan man så ikke overføre. Så det er en ting, der gælder omkring Riyas. Og så har vi også et tilfælde, der handler om, at der er særsituationer for profeten Muhammad s.a.w. Noget, der kun gælder for ham og ingen andre. Det må vi heller ikke lave Riyas på. Vi kan heller ikke udlede andre regler for dem. Vi kan ikke overføre dem til vores tid, for eksempel. Som for eksempel, han måtte godt være gift med mere end 4 koner på en gang. Det havde han specielt særskilt lov til. Og det betyder ikke, at vi kan. Eller han skulle, det var obligatorisk for ham at bede tahajjud. Altså bønden om natten inden fajr. Det var obligatorisk for profeten Muhammad s.a.w. at bede den. Jamen, det kan man ikke overføre i dag, og så sige, at det er også lige så obligatorisk for muslimer i dag. Jamen, man kan ikke lave qiyas på det, der er særsituationer, der kun gælder for profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og så er der et tilfælde, der hedder, at vi kan heller ikke lave qiyas på særlige situationer, som i sig selv er mærkelige. Lad os kalde det det. De modstrider selv qiyas. Og jeg har givet et eksempel her. Inden jeg forklarer det eksempel, så lad mig lige sige en enkelt ting. Det, der bryder wudu normalt, ikke også? Det er noget, der kommer ud af kroppen. Altså det, der bryder wudu, det er noget, der kommer ud af kroppen. Det er sådan noget som blod, eller opkast, eller urin og den slags ting. Ikke? Det er noget, der skal komme ud af kroppen. Det er det normale tilfælde. Okay? Men så findes der en beretning fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, om at profeten han bedte med sahaba, og blandt dem så var der en svagtseende, der faldt ned i en brønd. Altså svagtseende, han var sådan blind i det, ikke? Og nogle sahaba, de kom til at grine af det. Og da profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam havde bedt færdigt, så bad han enhver, der havde grint, altså hver enkelt person, der havde grint, om at gentage sin wudu og sin bøn. Kan I se det? Så her er der en situation, hvor der er en eller anden, der falder ned i en brønd. Og profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagefter siger så, alle jer, der grinte højt, vil jeg mærke, I skal lave wudu igen. Det har brudt jeres wudu rent faktisk. Kan I se det? Og det her, det er en situation, som i sig selv, altså den træder helt uden for alt, hvad der har med wudu at gøre. Altså alt det der normalt bryder wudu, det skal have noget med kroppen at gøre. Aktivt eller noget, der ryger ud af kroppen. Men den her situation med brønden, den falder helt udenfor. Så det man siger, det er, at den her situation, fordi den falder helt uden for alt, hvad der er normalt, der handler om det her emne, så kan vi heller ikke lave qiyas på den. Okay? Så det vil sige, vi kan ikke tage det her og så sige, når årsagen til, at profeten Muhammad som sagde sådan her, at det bryder wudu, det er fordi, man kommer til at grine højt. Så hver gang en person kommer til at grine højt, så bryder det hans wudu. Okay, så det kan man ikke gøre. Så det er sådan set det, der gælder omkring det her. Og på tilsvarende vis kan man have en anden situation, der hedder, når vi laver wudu, så skal vi normalt bruge vand. Er det ikke rigtigt? Hver gang vi har en eller anden kropsdel, at vi skal gøre noget med under wudu, så skal vi bruge vand og vaske den. Men der findes den særlige tilladelse, der hedder khuf. Der findes den situation, hvis du har khuf på, så kan du lade være med at vaske din fod, og du kan bare stryge over dem. Det her er en særlig situation. Vi kan ikke lave qiyas på den. Vi kan ikke overføre den her til andre ting også. Og så sige, fordi jeg har en handske på, så stryger jeg også over en handske. Og fordi jeg har i øvrigt også en trøje på, og så kan jeg også bare gøre sådan her over trøjen.
Men det her er en særlig situation, for den modstrider alt, hvad der har med det normale tilfælde at gøre. Det eneste, man kan sige, det er, vi ved, det passer, fordi profeten Muhammed så, som sagde sådan her. Så vi er nødt til at forholde os til det, men vi laver ikke grias på det bagefter. Vi overfører det ikke til andre tilfælde. Okay? Så det er også en lille ting, der er værd at være opmærksom på omkring tilfældet grias. Godt. Nogle spørgsmål til noget af det? Nej. Godt. Så har jeg en lille øvelse til jer. Og jeg fortæller jer lige først her, at der er det, der er haram, det er noget, der hedder riba. Forstår mig ret? Allah subhanahu wa ta'ala siger i Koranen, وَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ. Allah har tilladt salg, men han har gjort riba haram. Og riba er det, der almindeligvis oversættes til rente. I virkeligheden er det lidt bredere end rente. Riba er lidt bredere end rente. Det dækker flere ting end bare rente. Og en af de ting, den dækker, det er det, som profeten Muhammad s.a.w. har nævnt her. Han har nævnt i en hadith, at guld for guld, sølv for sølv, korn for korn, byg for byg, dadler for dadler, salt for salt. Når de her ting, de byttes med hinanden indbyrdes, altså guld, når du bytter guld for guld og salt for salt osv., når det byttes, så skal det være i lige mængder. Og det skal ske øjeblikkeligt. Og den, der øger mængden, det vil sige den, der gør det i ulige mængder, eller han ønsker at få det øget, han har fået ribber. Altså han er faldet ind i det samme, som rente egentlig er. Hvor den givende og den tagende er lige gode om det. Okay, så lad mig lige forklare bare kort, hvad der sker her. Det, der bliver sagt, det er, at hvis du bytter, det kan man ikke se med det her, at hvis du bytter guld, noget guld, eller sølv, noget sølv, og så er der korn, noget korn, og byg, med byg, dadler, med dadler, og den sidste, det er salt. Når du laver de her byttehandler, så skal det være i lige mængder. Det vil sige, hvis du har 1 kilo korn, og du gerne vil bytte det med noget andet korn, så skal der også være 1 kilo korn på den anden side. Du må ikke bytte 1 kilo korn med 2 kilo korn. Og hvis man gør det, uafhængigt af kvaliteten, kvaliteten spiller ingen rolle, hvis man bytter 1 kilo korn til 2 kilo korn, så er det ribba. Og det er fuldstændig lige så meget haram som rente. Og der er ingen forskel. Så den byttehandel kan man rent faktisk ikke lave. Det er det bare. Så det er det, profeten Muhammad s.a.w. siger til os her. Han siger, i de her 1, 2, 3, 4, 5, 6 ting, så er der det bare, hvis I bytter dem her i ulige mængder. Og I skal gøre det, sørge for at gøre det med det samme. I må ikke forsinke handlen. I må ikke sige, jeg giver dig 1 kilo i dag, og du giver mig 1 kilo om 6 måneder. Så er det forstået, hvad hadithen handler om? Grundlæggende, ja, du har et spørgsmål. Det er et spørgsmål, der falder uden for det emne, vi snakker om lige nu, så vi kan tage det til sidst, inshallah. Jeg kan forklare en ting her. Det, der grundlæggende, som alle, eller som man kan sige, det, der bliver snakket om her, hvis man skal lede efter en illa, hvis man skal lede efter en årsag til, hvorfor har profeten Muhammad s.a.w. sagt det her, så må man prøve at kigge på, hvad er det, der er sket. Og det, som alle muslimske lærte er fuldstændig enige om, det er, at illaen i det her tilfælde er med sikkerhed samme varetype. Varekategori måske. Kategori. Altså, du sælger guld, eller du bytter guld for guld, det er den samme ting. Kan I se det? Du bytter sølv for sølv, det er den samme ting, den samme varekategori. Så det er én ting, de siger. Okay. Derefter er det så et spørgsmål. Hvad er illaen ellers? Forstår I, hvad jeg mener? Altså, hvad er illaen ellers for alle de andre ting? Hvorfor er det her haram? Hvorfor må man ikke gøre det her? Prøv at tænke over det. Giv det et par minutter. Prøv at snakke med sidemanden. Giv det et par minutter. Prøv at tænke over og se, om I kan se, hvorfor skulle det her andre ting være haram? Mafhum? Forstår I spørgsmålet? Prøv lige at... Nej. Godt. Profeten Muhammad s.a.w. har sagt, de her ting skal byttes med hinanden i lige mængder. Okay? Spørgsmålet er, hvorfor har han sagt det? Hvorfor skal de her ting byttes i lige mængder?
er der en årsag til det her? Altså kan man finde, ligesom alkohol er haram, hvorfor er alkohol haram? Det gør en euforiserende. Kan I se det? I det her tilfælde siger profeten Muhammed sig som, de her seks ting skal byttes i fuldstændig identiske lige mængder. Okay? Hvorfor skal de gøres det? Kan I gennemskue det? Eller kan I prøve at tænke lidt over det? Du har et spørgsmål. Hvad synes du? Kommer til den lige om lidt. Vi kan lige prøve at tænke lidt over, hvad det kunne være. Sådan. Ja. Ja. Spørgsmålet går på, ja, hvorfor er de her ting blevet erklæret haram? Er der en illa i dem her? Det er sådan set det der spørgsmål. Og hvis der er en illa, hvad er den så? Og der er en illa, lad mig sige det sådan. Der er en illa i dem. Og husk lige på en ting. Det er sådan en lille trick i det. Der kan være mere end en illa. Der kan være mere end en årsag. Og vi har seriøst ikke mere end den her hadith. Det er den her hadith, der kommer omkring det her emne. Ja, måske lidt nogle andre, men altså. Jeg venter lige lidt, til vi har diskuteret færdigt. Og hvorfor har jeg sådan en her? Hej. Ja, kom. Det hele er fra naturen. Det hele er fra naturen. Det er et bud. Du skal være bare nogle bud op her. Det var et bud. Hvad har vi mere? Hvad er meningen med det hele fra naturen? Og hvad så? Altså. Så vil det sige, at hver gang vi har noget fra naturen, og vi bytter det med noget andet fra naturen, som er naturligt, så må man ikke gøre det i ulige mængder. Ikke? Så det vil sige, at det er jo sådan set det, du siger. Det vil sige, at hvis jeg har 10 blade, eller 10 kilo blade, så skal jeg bytte det for 10 kilo blade. Ikke korrekt? For det er jo noget, der er fra naturen. Så det er sådan set det, der menes der. Ja. Jamen det, altså, man kan godt se, altså der er en fællesnævner her på den her måde, at det er fra naturen, det er noget, der er naturligt i naturen, det er rigtigt. Ja, det er bag, i midt, ja, bare kom. Altså, det som vi har talt om her, altså alt det, som kunne søge korn og sidder, det er en form for valuta, et eller andet sted, altså man kan, ja. En økonomisk sikring.
Så hvis vi kalder det valuta, eller betaling, lad mig kalde det betalingsmiddel. Så der er et tilbud der. Det er betalingsmidler, så alle de her ting bliver brugt som betalingsmidler. Fordi de bliver brugt som betalingsmidler, så skal man altid bytte dem lige. Så det, I rent faktisk siger, det er, at hver gang vi har et betalingsmiddel, så må man kun bytte det lige. Korrekt? Ja. Uanset hvad det så er, ikke? Så hvis folk skulle begynde at bruge kuglepinden som betalingsmidler, og man gerne vil bytte to kuglepinde, så skal man bytte to kuglepinde til to andre kuglepinde. Man må ikke bytte to til tre. Okay, så det er sådan set det, I siger. Fint. Jeg har forlængelse af det. Vi har set det som noget elementært, noget grundlæggende i det samfund, som er med til at holde det i gang. Så de mest basale ting i et samfund, det er, at vi skal udvikles på samme vilkår. Ja. Så er det om, at det også for at sikre økonomisk stabilitet i samfundet. Så, og det er også noget med betalingsmiddel, der gør det, man siger direkte. Ja, så I snakker lidt omkring den her slags afart af betalingsmåde. Det er mere de basale ting, der skal være i samfundet. Som alle har ret og adgang til, uden at blive manipuleret. Som alle har lige ret og adgang til. Ja. Burde have, ja. Så det vil for eksempel være sådan noget som, hvad mere? Kunne I tage et eksempel ud over de her seks? Hvad kunne det være? Ud fra hvad I siger. Vand. Så det, I vil sige, det er, at man må ikke bytte 10 liter vand til 14 liter vand. I virkeligheden, for det er noget, alle burde have lige meget adgang til. Okay. Fint, ja. Det sikrer også en nation, vi handler med andre nationer. Ja. Ja, man også kan se, at der er en sikring af, hvad nationen har af de her ting. Har vi flere bud? Er der nogen, der har noget andet? Jeg prøver at se, hvad kan være en fællesnævner for alt det her i virkeligheden? Det er godt, der er nogle lidt forskellige bud, fordi det, der sker, det er, når de muslimske lærere, der kigger på den her hadith, for at finde ud af, hvad er det egentlig, der er ildlagen, så er de også kommet med forskellige konklusioner. Og som jeg sagde før, det er tilladt at have dobbelt ildler, og det har de altid, det har de faktisk gjort. Så det, de har gjort, det er, de har sagt, der er noget, der gælder herop for guld og sølv, og der er noget, der gælder for de fire andre. Og det, de sagde, det var rent faktisk, at, lad os tage Shafi'erne først, Shafi'erne sagde, når det kommer til guld og sølv, så er det haram, fordi det er et betalingsmiddel. Okay. Og når det kommer til de andre fire hernede, så er det haram, fordi det er noget, der er indtageligt. Det er noget, man indtager. Så de sagde, fint nok, hver gang du har noget, du normalt indtager, altså det skal ikke være jord eller sådan noget, noget man normalt indtager, så må man ikke bytte det i ulige mængder. Så det vil sige, at overførelse af hvad som helst, 3 kilo pizzaer kan du ikke bytte med 4 kilo pizzaer. For det er noget, der er indtageligt. Det vil I rent faktisk sige. Deres eller deres fællesnævner her, det der er årsagen, det er, at det er noget, der er indtageligt, spiseligt. Og det, de vil sige heroppe for guld og sølv, det er betalingsmiddel. Så hver gang vi har betalingsmidler, må vi ikke udveksle dem i ulige mængder. Okay? Malikierne, de sagde noget andet. De var enige med Shafi'erne heroppe. De sagde betalingsmidler. De sagde, at årsagen heroppe er også betalingsmidler. Men de sagde til gengæld, i de nederste fire, så er årsagen opbevarelse. Det er noget, man kan bevare. Og det er føde. Altså det er føde, man kan bevare. Det er føde, man kan lægge væk, uden det bliver gammelt. Man kan lægge det væk i en måned, 2, 3, 5, uden det bliver dårligt. Så malikierne sagde, hver gang du har noget, du opbevarer som føde, og du kan gemme væk, så må du ikke bytte det væk i ulige mængder. Så allerede her kan vi se, for eksempel, Shafi'erne sagde, at det skal være indtageligt. Så Shafi'erne vil sige, må du bytte 10 kilo æg med 12 kilo æg? Det må du ikke, for det er ulige mængder. Det må du ikke. Hvorfor? Æg er noget, der er indtageligt. Det er noget, du spiser. Så Shafi'erne vil ikke tillade det. Malikierne, må du bytte 10 kilo æg med 12 kilo æg? Malikierne vil rent faktisk sige, ja, det må du godt, fordi det kan godt være, det er noget føde, men man kan ikke rigtig opbevare æg. Altså, du kan ikke gemme æg i 5 måneder ad gangen.
Kan I se det? Så malikierne vil rent faktisk tillade den transaktion, fordi deres el er en helt anden. Hanafierne. De gør noget helt andet. Herop så siger de, grunden til det her ikke er tilladt. Det er på grund af vægten. På profet Muhammad som tid blev guld solgt i på vægt, altså kilo eller gram, eller hvad de havde dengang. Og det samme gælder for sølv. Og hernede, for de andre fire, så siger hanafierne, at det gælder for volumen. Altså rumfang. Så det hanafierne rent faktisk siger, det er, hver gang du sælger noget i kilo, altså hvis du sælger noget i kilo, så skal det være i samme kilomængde. Altså hvis det er den samme varekategori også. Ikke? Så 10 kilo dadler skal altid byttes til 10 kilo dadler. 12 kilo ris skal byttes til 12 kilo ris. Og det samme gælder for rumfang. Så 5 liter mælk skal byttes til 5 liter mælk. Kan I se det? Så hanafierne vil sige, 12 æg, må du bytte 12 æg med 14 æg? Det må du godt. Fordi æg bliver solgt i styk. Æg bliver hverken solgt i vægt, at det kan godt være, at den gør det, når vi er oppe i tons eller sådan noget. Ikke? Men stykke æg bliver ikke solgt i hverken vægt eller i volumen. Og så vil de rent faktisk tillade det her. Ikke? Men hanafierne vil til gengæld sige, 10 kilo jern, må du bytte 10 kilo jern med 12 kilo jern? Det må du ikke, fordi jern bliver solgt i kilo. Men malikierne vil sige, at jern er ikke føde. Så det kan godt være, at det bliver opbevaret, men det er ikke føde. Så det må du gerne gøre. Og sjafierne vil sige, at det kan godt være, at jern findes. Men det er ikke noget, der er indtageligt. Så det vil de også gerne. Det vil de også give lov til. Kan I se det? Så det er bare et eksempel på, hvordan du kan have den præcis samme hadith i virkeligheden. Og alligevel kan man kigge på den fra meget, tre meget, meget forskellige vinkler. Og som jeg sagde før, det her er en af grundene til, at vi opstår, eller der opstår forskellige holdninger. Det er det her. Okay. Og der er detaljer omkring det her. Lad være med at tro, at det her det er, hvad hedder det, alle detaljer omkring ribber og hvad der er og hvad der ikke er. Så det er bare værd at være opmærksom på. Hvordan kan vi bruge det her i dag? Hvad tænker du på? Du giver sådan en kontekst, hvor det her, den hadith kommer til udtryk. Aktuel situation. Okay. En aktuel situation i dag, hvor det her det kommer til udtryk, det er, når du bytter, her har vi en, det her er en ørering, okay? Det her er det eneste ørering, og de er begge to lavet af guld. Når du bytter, lad os sige, du har fire øreringe, her er der to øreringe, når du bytter dem her. Her kan det komme til udtryk. Fordi det her det er guld, og det her det er guld. Og det der egentlig gælder i islam, det er, uanset hvad, så er guld et betalingsmiddel, lige meget hvad. Guld er altid et betalingsmiddel, det samme gælder sølv. De to ting er altid et betalingsmiddel, lige meget hvad folk gør ved det. Fuldstændig underordnet. Det er altid et betalingsmiddel. Så den her transaktion her, der hedder den her byttehandel i virkeligheden med fire øreringe, for to øreringe, to guldøreringe. Det vil være et problem hos shafierne, fordi du udveksler ulige mængder af betalingsmidler, der har samme varetype. Det vil være et problem i malikiskolen. Igen, det er den samme varetype. Du udveksler to forskellige ulige mængder af betalingsmidler. Og det vil være et problem også i hanafiskolen. Hvis, fordi guld bliver solgt i kilo, og det blev det solgt i profeten Muhammad som tid, og det holder vi fast i. Så hanafierne vil også sige, det er et problem. Med mindre vægten er den samme. Med mindre vægten rent faktisk er den samme. Så det er værd at være opmærksom på. Det er en praktisk situation, der kan komme på tale. Ikke? Man har nogle guldøreringe eller et eller andet i den stil, og det kan ske. Man bytter den lige over hurtigt over for den ene eller den anden. Så der må man, altså hvis man gerne vil lave den transaktion, så må man gøre noget andet. Så må man sige, jeg sælger dig de her fire for 4.000 kroner. Og jeg sælger dig de her to også for 4.000 kroner. Så nu skylder vi hinanden 4.000 kroner hver, og så udligner vi det. Og så er der ikke nogen, der skylder nogen noget. Så må man bryde det ned i to separate handler. Men man kan ikke lave det her i den samme handel i virkeligheden. Det er det bare. Det er det, vi falder ind under rente. Eller ikke rente. Det samme som rente er haram. Det samme vil det her være. Jeg kan se, der var nogle fingre op før. Der, for den. Hvad med renheden? Altså, renhed spiller ingen rolle. Men så er jeg før, altså, der er ikke noget. Kvaliteten spiller ingen rolle. Kvaliteten bliver helt, den er underordnet.
Så kan det godt være, den spiller en rolle for os som mennesker, men det bliver ikke taget i betragtning her, når man laver den her type udveksling. Og det er derfor, man gerne vil bytte 4 med 2, for eksempel. Ikke? Det er netop på grund af kvaliteten, men den bliver lagt til side. Okay. Så kvadraten betyder, eller kvaliteten af guld betyder ikke? Det spiller ikke nogen rolle. Altså i det øjeblik, du har 4 guldstykker her, og lad os sige, at vi skal faktisk køre det ned på vægt. Lad os sige, at her har du 4, jeg ved ikke engang, hvad sådan noget. Her har du 10 gram, og her har du 8 gram. Det er det, du ikke må gøre. Og kvaliteten er fuldstændig under ordet. I det øjeblik, det er begge to regnes for guld. Ja. Jamen, så har jeg et meget virkelighedsnært eksempel, og det er, når man ser skuldstød, ja. Ja. Så har det som regel at veje det, og sige, at man vil noget til den her pris. Ja. Men det, så kan det være, at man ikke får noget, der vejer lige så meget. Ja. Ja, men det, der, det guldsmeden gør i det tilfælde, det er, at han køber for... Han laver 2 kontrakter i praksis. Han køber dit guld for 8.000 kroner, jeg ved ikke, hvad det er. Han køber dit guld for 8.000 kroner, og så giver han dig lov til at købe noget andet hos ham for 8.000 kroner. Så snart du laver det om til, altså fastsætter til en pris? Ja, præcis. Det er det, han har gjort. Ja, præcis. Ja, præcis. Så er det anderledes. I forhold til det her, i forhold til at han sagde, okay, ved du hvad, vi bytter dine 3 direkte dine 3 guldørering over for de her 2. Jeg vil at mærke, hvis vægten ikke er den samme. Eller hvis vægten af de her 2 havde været den samme, havde det ikke været et problem. Men det er bare meget svært, synes jeg. Altså, det er svært at skille mellem, hvornår der er en handel, og hvornår der er sådan lige overbytte. Ja, men det har også noget at gøre med, hvordan de rent i praksis foretager deres ting. Altså, der kan være en kutyme blandt de handlende om at gøre sådan her, og det er underforstået, at man så har lavet 2 separate handler. Jeg har ikke forstand på, hvad guldsmed gør, mig, så jeg kan ikke sige meget, meget mere om guldsmed. Ja. Du spørger om, når man blander guld op med et eller andet. Så længe det er 50% eller mere, så er det guld. Så kan det være lige meget, om det er 16 karat, eller 18 karat, eller 20 karat. Det hele vægten bliver betragtet som guld. Når vi laver det her nummer. Ikke nummer, den her byttehandel. Okay. Jeg er bange for, at jeg forvirrede jer lidt, men det håber jeg ikke. Men det skulle bruges til, det var at illustrere, at vi kan have det her, og vi kan have forskellige ædlærer bag det. Ikke at vi har forskellige ædlærer, der er kun én ædlærer i virkeligheden. Altså profeten Muhammed har ment én ting. Men sahaba forstod det ikke nødvendigvis på samme måde. Så de fortalte noget videre. Altså nogen mente sådan, nogen mente sådan, og nogen mente sådan, og det gik så videre i arv, og så endte de 4 lovskoler med at have, eller nu har jeg skrevet 3 af lovskolerne op, de endte med at have forskellige holdninger til det. Hvad er egentlig årsagen til det her? Og deraf vil det give sig i praktisk ud i forskellige udfald bagefter. Men forstå mig ret, der er ingen, der tillader rente. Altså, så I skal ikke begynde at tænke, at renten falder ud, fordi de har ikke nævnt det her. Så det er en helt anden diskussion. Godt. Nu er der spørgsmål omkring det her. Ja. Jeg prøver bare at forstå, hvad er den skal man sige, grundlæggende mening med den her idé. Altså er det for at gå ind og slå ind på det der spekulation i forhold til, at det skal ske øjeblikket? Altså, ja. Det er bare, at du sælger 10 kilo korn for 10 kilo korn. Altså det, som du nævner her, for at stå den højere mål med hadisen, det er netop... Der er en større filosofi bag den. Nu snakker vi lidt omkring filosofien bag den. Eller hikmaen, eller hvad du vil kalde det. Det har noget at gøre med betalingsmiddel. Og købekraft, i virkeligheden at gøre. Fordi hvis jeg bytter 10 kilo korn med dig nu, så jeg giver dig 10 kilo korn, og så siger jeg til dig, om 2 år, så skal du give mig 10 kilo korn. Så er værdien af de to byttehandler, den er ikke nødvendigvis den samme. Så det kan være, om 2 år, så får jeg... i nutidsværdi meget mere ud af det, end ellers. Så det har noget med det at gøre, og det er derfor, at nogle af de her ting bliver valgt specifikt ud, fordi netop i datidens verden, så var det noget, der blev brugt på en meget central måde. Så det har noget at gøre med det her med spekulation, og prøve på at forhindre, ja, faktisk spekulation i virkeligheden. Så det ligesom bliver begrænset. Så det er rigtigt nok. Det er den større filosofi, der ligger til grund for det. Ja, for den. Så kommer spørgsmålet igen med aktier, det tager vi måske igen til sidst, inshallah.
Godt. Det har jeg set. Ja. Det havde jeg også et spørgsmål. Nå, okay, det har jeg ikke set. For. Det er den der sidste del af det, at så hvis man så, at man er lige god op, det ser man så den part, der måske har givet for lidt. Lige præcis. Det er godt, du stiller det spørgsmål. Altså, hvad hedder det? Det er til sidst, hvor der står, hvor den givende og den trænede, de er lige gode om det. Det vil sige, lad os sige, at der er en person her, der giver 12 kilo. Og ham her, han giver 10 kilo. Man kunne måske ledes til at tro, at ham, der giver for meget, hvad hedder det? Det er værre for ham, så at sige. Eller han får for lidt, undskyld, omvendt. Han får lidt mindre ud af det. Så han er måske ikke så syndig, men han er mere syndig, fordi han får mere ud af det. Kan I se det? Sådan er det ikke. Giveren og tageren er lige god om det. Giveren og tageren er lige god om det. Så på en skilt afstået fra en handel, hvor man kan se, at man, altså man kan jo godt have en god intention at sige, okay, hvad skal du, hvordan du får lidt mere? Ja, så kommer der et nyt spørgsmål, der hedder, hvad nu hvis man har en god intention og gerne vil give noget mere? Så lad os nu sige, at vi har en husk på, at vi er i gang med at lave byttehandler. Altså, vi er i gang med at tage 15 kroner ned i hvad hedder det, grønhandleren for at købe de her ting. Det er slet ikke det, vi er i gang med. Vi er i gang med at lave konkrete byttehandler. Det sker ikke så tit. Altså, det mest praktiske eksempel er det her. Men altså, lad os nu sige, at vi har en person, der gerne vil bytte 10 kilo dadler for 10 kilo dadler. Ikke også? Og han tænker, at det er synd for ham der. Så jeg giver ham lige 12 i stedet for. Med en god intention. Hvis han laver den her byttehandel, så er hans intention irrelevant for sagen. Fordi han foretager sig er det bare, så det bliver syndigt. Det svarer til en person, der tænker, at jeg har ikke vudu, men jeg har en god intention, så jeg beder alligevel. Det kan man ikke. Så hvis man ikke må, så må man ikke. Men det man godt må gøre, for eksempel, det er at lave byttehandlen. Man må gerne lave den her byttehandel, der hedder 10 kilo. Jeg giver dig 10 kilo, og du giver mig 10 kilo, fint nok. Og så bagefter tænker jeg, det var faktisk lidt synd for dig. Jeg giver dig lige 10 kilo. Nu giver jeg det 2 kilo ekstra, bare som en gave. Nu er det en anden type transaktion. Det må man gerne gøre. Men man må ikke lave selve byttehandlen. Selve handlen må ikke laves på den måde. Det er sådan set det. Godt, vi kommer til at snakke rigtig meget omkring den her lille ting. Ja, for det. Biler, er det helt ude af det her? Det er godt, du spørger. Biler er helt ud af det og ikke helt ud af det. Så det bliver en meget længere diskussion. Så lad den ligge. Fordi den ligger heroppe. Hvis du bytter biler, så er det samme varekategori. Og det var den ene af lærerne. Men det bliver en helt anden type diskussion, så lad den ligge lige nu. Det er meget normalt for det fagudvis. Ja, men du må gerne bytte en bil med en anden bil. Og du må også gerne bytte en bil med to biler. Og du må også gerne bytte en bil og give nogle penge oveni. Men der er alligevel nogle små detaljer, der er værd at være opmærksom på, men det er nu vi oppe i detaljeafdelingen. Så det er ikke noget, der vil ske normalt, når man bytter biler fra den blå avis. Godt. Så vil vi lige tage den sidste ting omkring det her. Rias, som handler om, at når der laves rias, så skal vi altså huske, at vi skal lave en reel sammenhæng mellem resultat og årsag. Det vil sige, at man må ikke bare begynde at kigge på resultater alene af en eller anden given handling. Og så sige, hver gang, det er ikke sikkert, at resultatet er nødvendigvis er den, vi kan gøre til grundlag for vores rias. Okay? Så lad mig give et eksempel. Når man indtager alkohol, så bliver man euforiseret. Ikke? Og man kan risikere at miste dømmekraft osv. Og ved at ryge hash, så bliver man også euforiseret, og man kan risikere at miste dømmekraft osv. De to ting hænger sammen. Fordi her er der en nødvendig årsag, her er der en årsag og resultatsammenhæng. Hvor årsagen og resultatet er identisk. Det er den samme årsag, der fører til det samme resultat. Altså resultatet er, at man bliver skæv eller høj, eller hvad det er. Og årsagen, det er, at man har indtaget noget, som gør en skæv eller høj. Okay. Det har bare en anden form. Altså det kan have en form af væske, eller det kan have en form af føde, eller det kan have en form af noget, man ryger, eller hvad det sådan er. Altså dens form er sådan set knap så væsentlig. Men den reelle årsag er den samme. Man har indtaget et eller andet. Kan I se det? Og det har så resulteret i det her, at man er blevet fuld. Okay? Gav det mening? Godt. Så her er der en korrekt sammenhæng mellem de her to.
Men man kan ikke lave sådan det, der hedder ugyldige årsagssammenhæng. Så for eksempel, man kan ikke sige, at hvis man laver zina, så får man et barn, som er født uden for ægteskab. Så man kan ikke sige, at grunden til zina er haram, det er fordi man får et barn, der bliver født uden for ægteskab. Fordi så lander man i det her, der hedder, at hvis man er gift og får et barn, det gør man jo også, kan I følge mig? Og det er lige præcis det her, som folk så gør, nemlig de tror, at når man er gift, så får man også et barn. Men hvis det her er tilladt, så skal det her også være tilladt. For de burde jo hænge sammen. Fordi resultatet er det samme. Men man kigger isoleret på resultatet, man ser ikke på den årsag, der ligger til grund for det. Her sker det som følge af, her er det uden et ægteskab. Her er det med ægteskab. Det er to meget forskellige ting. Det er to meget forskellige årsager, der ligger til grund for det her. Det kan godt være, at handlingen reelt set, at resultatet er det samme. Her får man et barn, her får man også et barn. Men det er ikke det, det handler om. Det handler om at kigge på, hvad er reelt det, der er foregået inden da. Okay? Og der, hvor det for eksempel også gælder, det er, når man laver den grias, der hedder, at nu giver jeg et lån med rente. Så jeg låner dig 1 million kroner mod, at du skal give mig, så vi giver lige 1 mil i lån, og så skal jeg have 1,5 mil tilbage. Det er resultatet. Kan vi se det? Det er sådan det, der sker. Og så siger man, okay, fint nok. Jeg sælger på afdrag. Og det resultat, jeg får, det er 1,5 million. Lad os sige, at der er en person, der gerne vil købe et hus. Han har ikke råd til at købe huset. Han går ud og tager et lån, og han ender med at betale 1,5 million på lånet. Lad os sige, at der er en anden person, der ikke har råd til at købe huset. Men han køber huset for 1,5 million, og så ender han med at betale en gæld af på 1,5 million. Jeg siger, at resultatet er så at sige det samme. Resultatet er, at man ender med at betale 1,5 million. Men den årsag, der ligger til grund for det, den er forskellig. I det første tilfælde her, så betaler man 1,5 million på et lån. Altså en person giver dig 1 million, og han vil have 1,5 million tilbage. Han får ekstra, han får 0,5 million bare sådan uden blå luft. Okay? Men i det nederste tilfælde, der gælder, at han sælger rent faktisk et hus til 1,5 million. Ja, han sælger det for 1,5 million. Nu vil han bare have dig til at betale afdrag på den 1,5 million. Han får ikke 0,5 million ekstra uden blå luft. Han sælger rent faktisk huset for 1,5 million. I modsætning til her. Han sælger ikke noget hus. Han er ikke interesseret i noget som helst hus. Han er interesseret i at give dig 1 million og få 0,5 million ekstra uden blå luft. Okay? Så man kan ikke lave den her. Altså, fordi det, der sker i virkeligheden, det er, at man vil sige, fordi den her, den er tilladt. Jamen, så burde den her også være tilladt. Fordi resultatet er alligevel det samme. Okay, men det sker, men den argumentation bygger på en forkert årsag og resultatsammenhæng. Det er ikke den samme årsag, der ligger her og her. Man kigger meget enøjet på selve resultatet, og det svarer rent faktisk til at sige, at man får et barn. Jamen, så burde det også være altså, hvorfor skal man så være gift? Man får også børn, når man ikke er gift. Det burde være det samme. Så det er vigtigt at også have det her for øje. Altså, det her det er en grias, der er fastsat. Det er en forkert form for grias. Man kan ikke lave det på den måde. Ja. Hvad er 1,5 million kroner værd, ja. Og jeg køber det til 2 millioner, ja. Eller også køber det til 1,5 million og sælger det videre for 2 millioner, ja. Så har jeg jo princippet også tjent. Så lyder der et spørgsmål, der hedder, at hvis man har et hus af 1,5 million, man køber et hus af 1,5 million, og så sælger det videre for 2 millioner, så har man også tjent noget uden at gøre noget. Når jeg siger, at man har tjent noget uden at gøre noget, så er det fordi, at man må gerne tjene penge. Altså man slår det fast. Altså islam er ikke imod profit. Der er ikke noget galt med profit overhovedet. Der er heller ikke noget galt med at tjene mange penge for den sags skyld. Så længe man gør det rigtigt. Problemet heroppe, det er et lån. Det man låner ud, er det man skal have tilbage. Det er sådan set det, der er problemet. Problemet er ikke, at han ikke rører en finger for at få sin 0,5 million ekstra. Det er ikke det, der er problemet. Problemet er, at han får mere på en lånekontrakt. Og en lånekontrakt går på, når jeg låner dig noget, så skal jeg have det eksakt lånet tilbage. Jeg må ikke få mere på et lån.
Så det har ikke noget at gøre med, at han ikke laver noget rent faktisk. Det er så meget mig, der skulle have formuleret det lidt bedre, kan man sige. Ja. Hvad er så med de islamiske banker? Altså de... Jamen det er jo det, altså det er jo derfor, altså jeg tager den her, fordi de islamiske banker, de kører et system ala det her. Hernede. Jamen det der sker, det er, at hvis man kigger på resultater, så vil man sige, jamen det er jo det samme, det ender med. Og måske bliver den islamiske situation endda lidt dyrere i virkeligheden. Og så hedder det, jamen det er alligevel det samme resultat og så videre. Jamen det er meget fint, det er det samme resultat. Men vi kigger på årsagerne til resultatet. Ja, som jeg sagde før, altså folk der laver zinder får også børn, og folk der er gift, de får også børn. Det er samme resultat. Men man er nødt til at gå baglæns og så kigge på, hvorfor er det opstår. Ja. Godt? Ja. Er det ikke lige sådan, at det skal være på en eller anden måde? Altså, hvis resultatet er det samme? Og nu snakker vi om økonomi og så videre. Når du sælger noget, så skal du lave løb risiko og tab. Risiko og profit skal hænge sammen. Eller risikoen for tab og risikoen for profit skal hænge sammen. Du må ikke afskrive dig i virkeligheden muligheden for tab. Altså hvis du gerne vil tjene penge, så skal du også kunne løbe risikoen for at tabe penge. Og når man låner penge ud på den her måde, så afskriver man sig muligheden for at tabe penge mere eller mindre. Altså jeg låner dig 1 million, jeg skal have 1,5 million tilbage. Jeg er fuldstændig ligeglad. Kan I se det? Men herover, der fungerer det på en anden måde. Så det har noget med det at gøre i virkeligheden. Men det kan vi måske tage på et andet tidspunkt. Allah hånden. Ja. Ja. Hvad hvis vi siger, at jeg for eksempel har 10 kilo guld, sølv, og jeg vil gerne have 10 kilo guld for det, men jeg vil have det. Der har vi ikke den lille, der hedder samværdighed, men vi har den lille. Ja. Når den ene af de to el-lager findes, så hedder det, så må man gerne bytte i ulige mængder, men det skal bare ske samtidig. Ja, lige præcis. Så man må gerne bytte 10 kilo guld til 12 kilo sølv. Det må man gerne gøre, for det er ikke den samme varekategori. Det skal bare ske samtidig. Og så er der nogle andre detaljer, men det er også det, der gør, at man gerne må lave valutahandel. Fordi en valuta regnes for at være en varekategori, og en anden regnes for at være en anden varekategori. Så man må gerne bytte 10 danske kroner med, jeg ved ikke, hvad det bliver, en engelsk pund. Det må man gerne gøre. Men man må ikke bytte en 100-kroneseddel. Her er der en fin 100-kroneseddel. Man må ikke slå en 100-kroneseddel i stykker for 99 kroner. Det må man rent faktisk ikke. For det er den samme varekategori. Okay? Og det er betalingsmiddel. Okay? Så det må man rent faktisk ikke gøre. Men 100 kroner, hvis du står og mangler mønter og alt muligt. 100 kroner skal byttes til 100 kroner. Så må du få 100 kroner i mønter, det er fint nok. Men du kan ikke få 99. Ellers så hedder det, at jeg bytter den for 100 kroner, og så får jeg 99 af dig, og så skylder du mig stadigvæk 1 kroner, og den tilgiver jeg dig så for. Det er en anden diskussion. Det kan man så godt gøre, men man kan ikke lave den her på den her måde. Det kan virkelig lidt mærkeligt, men det er fordi, vi ikke er vant til det. Vi er ikke vant til at forstå det her, som det er noget, man rent faktisk overhovedet ikke må. Og det her i virkeligheden, det her det er lige så meget haram. Det her det er riba. Det der og det her udlån, de begge to riba. Det er samme forbud. Nå. Jeg synes, der er en ting, som jeg kan forstå, at jeg har forvirret med det tidligere eksempel. Men hvordan går man ind i det islamisk og fastsætter værdien af noget bestemt? Altså når jeg for eksempel siger, at guld... jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, men for eksempel guld i forhold til sølv, hvordan ved jeg, hvor meget sølv der svarer til guld? Så er spørgsmålet, hvordan går man ind og fastsætter værdi? Værdi bliver fastsat af folk. Folk fastsætter værdi. Og det er ikke fordi islam går ind og siger, at det der skal have den her værdi. Så vi siger, guld har værdien 2, eller hvad det sådan er. Og sølv skal have værdien 4. Og så forholdet mellem dem skal altid være 2-4, eller et eller andet den stil. Hvordan man går ind og måler værdien af den her. Ikke altså, hvad? Nu sagde vi, at vi satte de her forskellige handel op. Selvfølgelig, han har vist sagde, at det var altså, vægten, man kan gå ud fra. Ja. Hvor de andre, men der er ikke, der sagde, at det var... et betalingsmiddel. Hvordan kommer man ind? Hvordan kan jeg finde ud af, hvilken værdi, hun har som betalingsmiddel, for eksempel? Hvordan skal jeg overføre det? Jeg kan bare forholde mig til, at man kigger på vægten. Ja. Men når jeg vil til betalingsmiddel, når jeg siger betalingsmiddel, så er det fordi, det bliver brugt som et betalingsmiddel. Men når det bliver brugt som et betalingsmiddel, så sker det på en eller anden, et eller andet grundlag. Det kan være på grund af dets vægt. Eller det kan være på grund af dets antal, for eksempel også.
kan sige det. Så når jeg siger betalingsmiddel, så mener jeg, så skal man jo selvfølgelig måle betalingsmiddel på en eller anden måde. Altså, jeg kan, så er det enten, altså hvis jeg bruger den her, som at sige, jeg giver dig en kuglepen, og så får jeg et stykke papir, så er det fordi, jeg bruger den her som et betalingsmiddel. Men det skal jo måles på en eller anden måde. Så er det fordi, det skal måles i styk, eller i rumfang, eller i kilo. Man skal jo kunne identificere, hvor meget der er. Så det er ikke fordi, jeg ved ikke, om det kan I svare. Jo, men når man så måler det, når man måler det i vægt. Ja. Så tæller vi, okay, så har værdien af det, man har med at gøre, egentlig ikke noget at sige, skulle jeg sagt. Så. Hvis jeg har fx 10 gram rent guld, og så har jeg 20 gram guld, som er blandet op, men ja. I princippet er der kun 10 rent guld, så kan jeg stadig få meget mere for at fokusere. Men man kigger ikke på værdien af guldet. Man kigger ikke på værdien af guld. Værdien af guld er irrelevant for sagen. Det er et spørgsmål om, er der 10 gram guld, eller er der ikke 10 gram guld? Men er det snyd? Om det er snyd et eller andet sted, det ved jeg ikke rigtigt, om man kan sige, det er... Jeg har igen noget med den her filosofi at gøre. Det er med, at du kan begynde at handle med spekulationer omkring kvalitet osv. Så det er en lidt større filosofisk diskussion i virkeligheden omkring, hvordan den... islamiske filosofi blandt for handel er bygget op. Så eller det lige ikke. Der er andre spørgsmål, så holder vi lige en lille pause på en 5-10 minutter, inshallah. Det er fint, lad os gøre det. Ja, også, men det kan jeg så se på det hele. Vi kan ikke nå begge emner. Det ene hedder urf, og det andet hedder sadu dharaya. Urf, det er kutyme, og det andet er sadd al-dharaya, det er at lukke af for noget, som er halal, men det kan føre til noget, som er haram. Jeg tror, vi snakker om den her i virkeligheden. Så kan vi tage den anden næste gang, inshallah. Ja, der bliver næste gang. Så jeg ved godt, vi sagde, der kun er 5 gange, men der bliver næste gang. Så det er i hvert fald også sagt. Det kan jeg lige sige igen også til sidst, inshallah. I hvert fald, vi har et koncept i islam, der hedder sadd al-dharaya. Så ligesom de 4 lovgivningskilder, vi har snakket om indtil nu, Koranen, Sunna, Ijma' og Qiyas. Det er 4 lovgivningskilder. Udover de 4, så har vi også nogle flere. Så der er, man begrænser det altså ikke kun til de 4. Men med det, der er udover de 4, så er der meget... de forskellige lovskoler bruger dem meget forskelligt i virkeligheden. Lad mig sige det. Et af de koncepter, eller et af de lovgivningskilder, vi har i islam, det hedder Sadd al-Dharaya. Sadd al-Dharaya, det vil sige at blokere midlerne, lukke af for midlerne. Og som jeg har taget her et citat fra Imam al-Qarafi, han er en stor maliki-lært. Han siger, at Sadd al-Dharaya, han siger, at dharia, det er et middel. Ja, det er et middel til noget. Det er bare det ordet betyder. Dharia, det er et middel til noget. Og Sadd al-Dharaya, det betyder at lukke af for de ting, der fører til en eller anden form for skade, for at forhindre skaden i at opstå. Okay? Så Sadd al-Dharaya, det handler om, at du har et eller andet, der kan føre til noget forkert. Og fordi det kan føre til noget forkert, så siger du, at det må du ikke gøre. Og i virkeligheden kommer det af et meget kendt princip, som de muslimske lærte benytter sig af. De siger, at man adda ila al-haram, fa huwa haram. At det, der fører til haram, det er også haram. Så du har et eller andet, der i sin grundessens... Oh, det er ikke den her, jeg skal bruge stadigvæk. Du har et eller andet, der i sin grundessens, det er tilladt. Men fordi det ender med at føre til et eller andet, der er haram, så siger man, at det her det bliver også haram. Det er det. Altså man lukker af, man siger simpelthen, fordi den her bliver ved med at føre til det her, og den bliver ved med at føre til det her, og den bliver ved med at føre til det her, så siger man, at den får den samme hukum, den får den samme regel. Så det er sådan set det, som det handler om. Jeg kan lige snakke om det her andet bagefter. Hvor har vi det her fra? Hvorfor må vi gøre det her? Okay. Der er nogle eksempler på, at der blev gjort brug af det af profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det bliver nævnt i Koranen også for eksempel, at man lukker af for det, der fører til noget forkert. Der er meget bestemt koranvers, som vi alle burde kende i virkeligheden, især her, hvor vi lever her i Danmark. At Allah subhanahu wa ta'ala siger, wa la tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allah 'adwan bighayri 'ilm. At I må ikke nedgøre det, de tilbeder. Allah subhanahu wa ta'ala taler til muslimerne. I må ikke nedgøre det, de tilbeder, altså mushrikin. I må ikke nedgøre deres statuer.
Fordi så vil de nedgøre Allah som hævn, ikke? Og de ved ikke bedre. Det var Allah subhanahu wa ta'ala siger til os. Og det har han sagt til muslimerne på et tidspunkt, kan jeg huske, vi har snakket om noget, der hedder asbab al-nuzul, årsagerne til, hvorfor koranvers bliver åbenbaret. Årsagen til det, at koranvers bliver åbenbaret, det er simpelthen, at muslimerne sagde sådan. De begyndte at snakke dårligt om deres statuer. Og det førte så til, at de snakkede, altså dem, der tilbad de her statuer, mushrikun, de begyndte at snakke dårligt om Allah subhanahu wa ta'ala. Og så fik muslimerne at vide, I må ikke gøre det, I gør. På trods af, der i og for sig ikke er noget galt i at sige, den der statue, den er forkert, og den er den ene, og den anden, og den tredje. Altså som muslimer, så tror vi jo ikke på, at man må tilbyde statuer. Så jeg erklærer det, vi jo ikke være forkert. Men man får at vide, prøv at I skal passe på, hvordan I siger det her. For hvis I siger det på en forkert måde, så kommer de bare og gør det sammen. Og det må ikke ske. Okay? Så det er ret væsentligt at vide i hvert fald. Det er et princip, der er meget universelt i virkeligheden, det her med at lukke af for noget, som er forkert. Vi har et andet eksempel her i Koranen, som også er der, der hedder وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. Allah subhanahu wa ta'ala taler til kvinderne i det Koranvers, der blandt andet handler om hijab, hvor han siger, at I kvinder, I må ikke lade jeres fødder ramme jorden på en måde, så I giver besked om, hvad det er, I har af skønhed. Det er fordi, man kunne gå på en måde, hvis man for eksempel havde nogle, en ankelkæde på, eller noget i den stil. Så når man gik, så ville det give en lyd, så man tiltræk opmærksomhed til sig. Så det, som Allah subhanahu wa ta'ala taler til her, det er, at man må gerne gå. Det er halal at gå. Men fordi den måde, du går på, den fører til noget haram, som er, du får folk til at tiltrække, altså du tiltrækker folk til opmærksomhed på dig. Jamen, så får du at vide, at du må ikke gå på den her måde mere. Kan I se det? Så det er sådan set det, som Saddu Zara'i, det handler om, at lukke af for det. Det kan godt være, det er tilladt i sig selv, men det ender i det her. Og fordi det ender i det her, så går vi tilbage og siger, så bliver forbindelsen også her kottet. Så siger man, det der egentlig var tilladt, det er ikke tilladt alligevel. Vi har da også et eksempel her, hvor profeten Muhammad så, som siger, at la yahtakir illa al-khatir, at kun den syndige, han laver monopol. Nu ved jeg ikke rigtig, hvordan jeg skulle oversætte det på anden vis, men det lyder her, det er, at hvis du har, lad os sige, du har en eller anden situation, hvor du har markedet. Her er du et marked. Her er der en mængde produkter. Lad os sige, det er korn. Okay? Der bliver solgt korn i byen. Og så er der en person, der går ud og køber det hele. Han køber alt kornet. Og så gemmer han det på et lille lager, han har. Indtil folk i byen, de mangler korn. Og når de mangler korn, og der ikke er nogen til at sælge kornet, hvad sker der så? Så stiger prisen. Så kan han sælge det meget dyrere. Så går han ud og sælger kornet til folk. Så han er ligesom, han har ravet det til sig, og han har lavet monopol på det på en måde, så han nu kan hæve prisen urimeligt. Så profeten Muhammad som siger rent faktisk klart, han siger, det må man ikke gøre. Kun en syndig person vil gøre sådan her. Kun en person, der ønsker synd, vil gøre sådan her. Hvad er problemet her? Problemet her er, at det er ikke forkert at købe ting. Det er heller ikke forkert at købe meget korn, i virkeligheden. Og det vil heller ikke være forkert i sig selv at købe alt kornet. Men det er forkert at, hvorfor? Fordi når en person han får monopol på det her, så kan han sætte prisen, som han ønsker. Og det fører til skade. Ja, den skade, den gør så, at nu, i det her konkrete tilfælde, det fører måske ikke til noget, der er haram. Altså at hæve pris, hvad hedder det? At de folk mangler korn, er ikke haram i sig selv. Men det fører til skade. Og de folk lander i store problemer. Og fordi folk lander i de her store problemer, så siger man, du får ikke lov til at gøre det her. Så du må ikke lave sådan en form for monopolvirksomhed, hvor du rager alt kornet til dig, for eksempel. Eller noget andet i den stil. Okay? Så giver det mening, det er, som jeg snakker om indtil videre. Altså forstår I konceptet og hvordan det fungerer? Godt. Det her er i det hele taget noget, som det er meget anvendt islamisk set. Altså forskellige lovskoler bruger det alle sammen. Det er noget, der er kendt om Maliki-skolen især. Altså man hører ofte, at Malikierne bruger det her. Så du det der. Det passer ikke. Altså det er ikke kun Malikierne, der bruger det. Alle sammen bruger det. Vi kan finde, jeg har et citat her fra en her. Imam al-Qarafi igen, han er en stor Maliki-lært. Han siger, at det der gælder er, at vi benytter, altså han er Maliki, så han siger, at Malikierne benytter sig af sådan det der er mere end andre. Ikke at det er noget, der er særligt for os Malikier. Altså, det er ikke Malikierne gør det ikke kun. Alle gør det. Men Malikierne gør det bare mere end andre. De vil være lidt hurtigere til at gå ind og sige, nej det må man ikke. Nej det må man ikke. Nej det må man ikke. End andre vil være. Og Shafi'erne vil være meget mere afventende. Det er meget færre situationer, hvor Shafi'erne går ind og siger, det må man ikke. Så det er sådan set det grundlæggende koncept omkring det. Og nogle gange,
Så det der hedder sadduthat er, ja. Altså man lukker af, man erklærer noget forkert, man siger, at det her det må man ikke. Det kan man finde på at gøre, selvom der er tekster, altså der er koranvers, eller der er hadith, der siger noget andet. Så du kan have en hadith, der siger, at det her det må man godt, og alligevel har de muslimske lærere været inde og sige, nej, det må man ikke. Og det er i virkeligheden noget, som har fundet sted allerede, sahaba har gjort sådan her. Så for eksempel, vi ved, at der er et koranvers her, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama al-riba, at Allah har tilladt handel, og han har gjort riba haram. Så det vil sige, at når Allah subhanahu wa ta'ala siger til os, at handel er tilladt, så burde alle og enhver have lov til at handle. Jeg burde have lov til at købe ind, og alle burde have lov til at åbne en virksomhed og købe og sælge, hvad de har lyst til. Alle burde have lov til det her. Allah subhanahu wa ta'ala har givet folk lov til det. Men det lyder i en beretning fra Umar ibn al-Khattab, da Umar han var kalif, så sagde han, at la yabi' fi suqina illa man qad tafaqqaha fi ad-din, at kun den, der har viden om religionen, må sælge på vores marked. Altså, kun den, der har forstand på islam, har forstand på de islamiske regler, må tage ind på markedet i Medina og åbne en bod der og begynde at sælge. Kun den person. Og hvorfor siger Umar ibn al-Khattab det her, da han er kalif? Det er, fordi han opdager, at på hans tid, så er markedet i Medina det fyldt med en masse forskellige mennesker. Nogle af de her sælgere, de har ikke den fjerneste idé om, hvilke regler der gælder i islam for køb og salg. Og man kan måske ikke bearbejde så meget andre mennesker, der kommer og køber for at købe deres kunder, for ikke at vide det her. Men ham, der står som sælger, han har i hvert fald bare at have tjek på det, han laver. For det kan godt være, at kunden ikke har så meget forstand på det her emne, men sælgeren skal have. Så det, de var bange for, det var, at folk ville lande i det, der hedder riba. Altså folk ville begynde at lave de her transaktioner, som man rent faktisk ikke må gøre i islam. Så Umar radiallahu anhu, han sagde, fint nok, han sagde, ved du hvad, vi kan ikke have, at folk render rundt og sælger på vores marked, og de sælger på en haram måde. For hvis du køber noget, der er haram, så må du ikke begynde at indtage det. Altså, ham her sælger, han får folk til at lave haram, fordi han siger, kom og køb det her, kom og gør det her, og det er fint nok, og det gør ikke noget, ja, vi gør også bare sådan her, det må man i virkeligheden ikke. Så Umar radiallahu anhu, han sagde, der er ingen, der får lov til det her. Vi accepterer kun en sælger ind på markedet, hvis han har forstand på islam. Og det viser lidt omkring, hvordan det var dengang, og hvordan det er i dag, rent faktisk. Så det er lidt interessant. Men det er også sat ud, det der er. Kan I følge mig? Altså, der er sahaba har været inde og sige, prøv at høre, vi ved godt, det her koranvers findes. Alle burde have lov til at købe og sælge, hvad de har lyst til. Det er rigtigt nok. Men vi har bare opdaget, at hvis vi giver alle og enhver lov til det her, så fører det bare til, at folk begynder at lande i haram. Folk køber og sælger alt muligt, de ikke må. På alle mulige måder, de ikke må. Så vi siger, at kun ham, der har forstand på islam, han får lov til at sælge. Ja, sådan er det. De lukker af for det, der fører til noget forkert. Nå. Det er kun, når der er specifikke forhold, der er etableret. Nej, det er ikke noget, man bare kan gøre. Altså, sådan er det. Man kan ikke bare gøre det. Altså, der er nogle konkrete situationer, og så fører det selv. Hvis det fører til noget forkert, i det konkrete tilfælde, må man ikke mere. Jamen, det er ikke, fordi man handler i modstrid med det som sådan, men man går bare ind og siger, prøv at høre, eller ikke prøv at høre, men fordi hvis vi ikke lader det her fortsætte på den her måde, så dur det ikke. Fordi det er ikke det, der er målet med det her. Målet er ikke, at folk skal have lov til at købe og sælge, som de har lyst til. Målet er, at de skal have lov til at købe og sælge på en halal måde. Så vi lukker af, fordi det her det fører bare til en masse forkerte ting. Så vi lukker af for det her. Vi kan ikke have, at det fører til forkerte ting. I det omfang, som det gør. Så det er selvfølgelig kun noget, man gør, når det bliver udbredt. Det er ikke noget, man gør, når det ikke er så kendt. Der findes en beretning, der lyder, at Umar ibn al-Khattab, han ville gå rundt i Medina med sådan en stok. Og så ville han altså slå til folk, hvis det var, de gjorde et eller andet forkert. Så det er også lidt interessant at vide, ikke, hvordan de har gået til værks omkring det her. Altså, de har virkelig været opmærksomme på det her. Folk må ikke købe og sælge haram. Så har vi et andet eksempel. Det lyder i en beretning fra profeten Muhammad s.a.w., at han siger, at la tamna'u ima Allahi bi masajid Allah. At I må ikke forhindre Allahs kvindelige tjenere i at tage moskeen. Så profeten Muhammad s.a.w. har klart og tydeligt sagt, kvinder har lov til at tage i moskeen. Kan I se det? Altså det er klart og tydeligt blevet sagt. I skal give dem lov til at tage over i moskeen og bede.
Og så lyder det i en anden beretning af profeten Muhammad SAW, som siger, at hvis en af jer, altså en af jer kvinder, han snakker til kvinderne, så han siger, hvis en af jer kvinder kommer til Isha for at bede Isha i moskeen, så lad hende ikke have parfume på. Så altså, profeten Muhammad SAW har sagt, lad være med at komme til bønden og have parfume på. Det er forkert, det må man ikke. Men han har givet lov til, at kvinder har lov til at komme til moskeen for at bede. Aisha radiallahu anha, hun fortæller på et senere tidspunkt, altså efter profeten Muhammad SAW er gået bort, at hun siger, at hvis Allahs sendebud oplevede det, som kvinder har fundet på af nye ting, så ville han have forhindret dem i at tage i moskeen. Ligesom Banu Israels kvinder blev forhindret, altså ligesom jødernes kvinder tidligere blev forhindret. Så Aisha siger simpelthen, prøv at høre, det kan godt være, at profeten Muhammad SAW sagde sådan her, men tilstanden har ændret sig. Og det, der sker nu, det er, at kvinder de, tager parfume på, det ene på, det andet, det tredje på, og tager i moskeen sådan her. Så møder de mænd, og det ene, og det andet, og det tredje, det fjerde. Det fører til en masse ting, som er forkerte. Så nu siger vi, man må ikke længere, kvinder må ikke længere tage i moskeen. Kan vi se det? Altså, det er ikke blevet sagt. Det er ikke blevet sagt for at sige, at kvinder ikke må tage i moskeen. Altså, det er halal at tage i moskeen. Problemet ligger bare, at hvis de gør det, så fører det til noget, der er halal. Det begyndte at ske allerede, mens Aisha radiallahu anha, hun levede. Så hun sagde, at hvis profeten sallallahu havde set det her, så havde han også sagt sådan her. Kan I se det? Og derfor finder man senere hen i mange klassiske, hvad hedder det, fikbøger. Kvinder bør bede hjemme. Kvinder skal bede hjemme. Kvinder må ikke tage i moskeen for at bede. Kvinder må ikke tage i moskeen for at bede. Kvinder må ikke tage i moskeen for at bede. Altså, de siger ikke det her, fordi de ikke kender den her hadith fra profeten Muhammad sallallahu. De kender den udmærket godt. De ved godt, at profeten har sagt, at I skal ikke forhindre kvinderne i at tage i moskeen. Men de har så bare opdaget, at det bliver ved med at føre til noget forkert. Altså man skal tage moskeen, fordi man skal bede osv. osv. Ikke fordi man skal møde sin potentielle ægtefælle. Og derfor så sagde de så, som de sagde. Kan I følge mig? Hvordan det rent faktisk hænger sammen. Godt. Når de muslimske lærte gør det meget overordnet det her. Ikke? Men når man kigger på, hvornår skal man gå ind og lukke af for noget. Altså hvis vi har noget, der er halal, hvornår er det så, man rent faktisk skal gå ind og lukke af for det, og så sige, nu erklærer vi det her, som egentlig er halal, det erklærer vi haram. Det gør man, når man kigger på to ting. Den ene ting, man kigger på, det er intentionen. Altså intentionen bag handlingen. Altså i bund og grund kan du have en halal handling, men hvis en persons intention med det, den er forkert, så bliver handlingen også forkert, og så bliver den også haram. Så du kunne for eksempel sige, det er... Er det halal at gå med mærketøj? Afhængig af intentionen. En person, der går med mærketøj for at vise sig over for folk, og han er dit, og han er dat, det er haram at vise sig på den måde og gøre sådan her. Så det vil også være haram for ham at gå med mærketøj. Kan I se det? Ikke fordi mærketøj i sig selv er haram, men på grund af hans intention. Men folks intention, den er bare svær at måle. Men vi kan ikke måle folks intention. Vi kan jo ikke se, hvad folks intention er. Det er helt krop umuligt. Så det, man i stedet for kigger meget mere på, det er resultatet. Hver gang folk laver den her handling, hvad fører den så med sig? Så kigger man på den store overvejende resultat, der kommer ud af det. Så det man rent faktisk godt kunne forestille sig kunne ske, Allahu a'lam om det sker, ikke også? Men det er at sige, hver gang folk har mærketøj på, så opfører de sig som om, de er dybt arrogante. Lige meget hvad, så er det det, der sker. Ja, det kan godt være, at der er et enkelt tilfælde, hvor det ikke er sådan her, men vi tager ikke sjældenheder i betragtning. Så hvis det store flertal alligevel ender med at opføre sig sådan her, så siger vi, så bliver det haram. Man tager det hele resultatet i betragtning, uanset hvad folks hensigt er. For man kan ikke måle hensigten, men man må måle resultatet sådan, og det kan vi måle på, det kan vi kigge på. Så det er også det er en ting, der er væsentligt at vide. Så hvis vi for eksempel ser det her koranvers, det her, hvor Allah SWT har sagt til os, at I må ikke nedgøre de der statuer. Altså, i bund og grund kunne man jo godt sige, at en muslim har lov til at sige, prøv at høre, det der det er så plat, og det der det er det ene, og det der det andet, og det er det tredje, og det er det fjerde. Fordi vi tror ikke på det, det er kuffer. Altså, vi tror rent faktisk ikke på det her. Så en person kunne sagtens stille sig op og så sige, jeg har en god hensigt. Jeg gør det her, fordi de skal forstå, hvor forkert det er. Så derfor så snakker jeg grimt om dem, og jeg snakker sådan her, så de får øjnene op for det her. Man kan sagtens gøre det med en god hensigt i virkeligheden. Men hensigten får bare ikke indflydelse. Fordi resultatet er overvejende blevet, hvad? Men folk handler i modstrid. Altså, det får bare folk til at reagere i modstrid med over for religionen. Og så er du skyld i det i virkeligheden. Og så får du ikke lov til at gøre sådan.
Og vi har, jeg har et citat her fra Imam al-Dardir, han er malikilært for et par hundrede år siden. Han siger, at det, der fører til noget haram, det er haram. Selv hvis man ikke har intentionen om haram. Kan I se det? Altså det er det, som jeg snakker om før. Hvis resultatet overvejende lander i det her, så er det ligegyldigt, hvad din intention bliver. Og så er den fuldstændig underordnet. Jeg springer lige ned her til nogle eksempler. Nu giver jeg lige nogle få fik eksempler på, hvornår det er, de for eksempel har gjort. De har lukket af for de her midler. Så for eksempel, i teorien, hvis du tager sådan rent objektivt, det er halal at sælge våben. Altså nu snakker vi i gammeltid, ikke? Så nu er vi i år 900 eller i år 1200 eller hvad det er sådan. Ikke? Så der solgte de svær og den slags. I virkeligheden svær. Buerpil eller noget andet den stil. Så det er halal at sælge våben. Og vi har forstået, hvad for nogle våben vi er i gang med at snakke om. Vi er i gang med at snakke om raketter og missiler eller skydevåben eller sådan noget. Så det er halal at sælge et svær for eksempel. Men så siger de muslimske lærte, at lad os nu sige, der er borgerkrig i landet. Må du så sælge våben? Og så siger de rent faktisk, at det må du ikke. Fordi når der er borgerkrig, jamen så sælger du rent faktisk det, der er med til at sprede den her kaos, der allerede i gang med at foregå. Så er du medskyldig, så at sige. Og så siger du, det får du ikke lov til. Fordi din halal-handling i virkeligheden, det her, at du sælger det her svær, det fører bare til, at folk begynder at dræbe løs med det her svær. Så når situationen er sådan, så der er almen borgerkrig eller noget andet den stil, den her halal-handling, det bliver erklæret for haram. Skal jeg se det? Det må man ikke gøre mere. Og der vil være enighed omkring det her, fordi det er langt værre at gå rundt og... Altså det fører til, det her. Så kan det godt være, at der kommer en person, og han har brug for de her ting, fordi han skal et eller andet med dem, men han får ikke lov til det. Fordi situationen er blevet sådan her, at jamen, stort set alle og enhver, der kommer, godt være, hans hensigt er god, men resultatet ender i noget helt andet i øjeblikket. Kan I se det? Så det er et eksempel. Har et andet eksempel. Prisfastsættelse. Må staten gå ind og styre priserne? I princippet, der findes hadith om det også fra profeten Muhammad, så sådan, han siger, at det må man ikke. At man må ikke prisfastsætte ting for folk. Man må ikke sige, at det her det skal koste 10 kroner. Og ikke mere. Eller ikke mindre, for den sags skyld. Men lad os nu sige, at fordi at man, staten ikke går ind og prisfastsætter, så sidder der sådan 2-3 producenter af korn for eksempel. De aftaler indbyrdes, de laver det, der hedder kartelvirksomhed. De aftaler indbyrdes, at prisen på korn, den burde være 50 kroner. Så vi sælger alle sammen korn til 50 kroner. Vi har indbyrdes aftalt det her. I en situation som den her, så fører det til, at man påfører befolkningen en kæmpemæssig skade. For de kan ikke betale de der 50 kroner. Det bliver ualmindeligt besværligt for dem. I det tilfælde, så siger man hvad? Sådan lidt der er, for at lukke af for det her, den her skade, de medfører. Så siger man, nu har staten lov til at gå ind og sige, ved du hvad, I må ikke sælge korn for mere end 20 kroner. Det er den højeste pris, I må give. Fordi ellers så fører det bare til, at I lader det gå ud over befolkningen. Kan I se det så? I teorien må man ikke prisfastsætte, det er rigtigt nok. Men der kan opstå situationer, hvor staten kan være nødt til at gå ind og gribe ind. Og det har den så lov til i de tilfælde. Hvorfor? Når det begynder at føre sig noget forkert. Kan I se det? Så har vi et mere moderne eksempel, som går på organdonation. Så vi finder grundlæggende to holdninger til organdonation. Der er nogen, der vil sige, at organdonation er slet ikke tilladt. Og så er nogen, der vil sige, at det er tilladt. Af dem, der siger, at organdonation i sig selv, det må man gerne faktisk godt gøre, så vil der igen blive to holdninger. Så er nogen, der vil sige, at det er ikke tilladt alligevel. Tilladt i sig selv, vil jeg hellere kalde det her. Kan I se det? Altså, der er nogen, der vil sige, at organdonation i sig selv er det tilladt. Man må gerne donere sine organer til en person, der er ved at dø. Det er fint nok, det må man godt. Problemet er bare, det fører bare til organhandel. Fordi vi kan ikke kontrollere, hvem der render rundt og rent faktisk donerer sine organer frivilligt, og hvem der bliver presset til det, fordi hans familie er udsat for trusler, eller hvem der rent faktisk er blevet kidnappet,
og hans organ har man taget og stjålet fra ham. Og hvem der gør det, fordi han sælger sit organ. Fordi folk kan jo bare lyve alt det, de har lyst til. Så derfor vil de gå ind og sige, jamen prøv at høre, organdonation, det er fint nok, det er en meget god ting. Men det må man ikke. Fordi det fører uundgåeligt til organhandel. Men folk kan gå ind i, man kan lave alle mulige mekanismer for at prøve at forhindre det, men folk kan jo lyve alt det, de vil. Og det man så ser, det er, at folk gør det her. Og så siger man, organdonation er ikke tilladt alligevel. Kan I se det? Og så vil der være nogen, som siger, okay, den her frygt, det kan godt være, den er til stede, men derfor skal det stadig være tilladt. Og folk bærer så den synd, de bærer. Kan vi se det? Men en ting, der er værd at være opmærksom på, det er, at de her, dem der siger, at det ikke er tilladt her, de gør det på grund af sadda-dharaya. De siger, at man må egentlig godt, men lige, vi tillader det ikke lige i øjeblikket. Men dem, der stiller sig herop, de siger, at man må slet ikke lave organdonation lige meget overhovedet. Altså, de to siger ikke det samme. Det er meget vigtigt at forstå. De to siger slet ikke det samme. Men hvis man står herover, så vil man måske tro, at de to siger det samme. Kan I se det? Altså, hvis man står i den her lejr, der siger, at organdonation er tilladt, så hører man bare, at nogle andre siger, at det ikke er tilladt. Og så skiller man ikke mellem, hvorfor i alverden tillader de det ikke. Fordi de her, de tillader det slet ikke. De her, de tillader det ikke på grund af noget, som er i øjeblikket. Det kan være, det forsvinder, så kan det være, at de vil gå herover bagefter. Kan I se det? Men de her, de vil aldrig hoppe herhen. Fordi de tillader det overhovedet ikke fra starten. Kan det mening? Godt. Og det her, det er noget, som vi for eksempel kan se, nu har det lige været vores profet Muhammad s.a.v.s. Fødselsdag, det man kalder Maulid. Når det kommer til Maulid, så har vi lignende tilfælde. Du har nogen, som vil sige, Maulid at fejre profet Muhammad s.a.v.s. fødselsdag, det må man slet ikke. Det gider vi ikke have noget med at gøre. Så har du nogen, der vil sige, det er tilladt i sig selv, det må man godt. Men af dem, som siger, i sig selv må man godt, så er der nogen, der siger, nej, det må man ikke alligevel. På grund af frugten for forkerte ting. Så det vil sige, at for eksempel, at når nu folk, de tager over i moskeen, de sidder der hele natten og synger nasheed og lytter til foredrag, og når det så nærmer sig fajr, så bliver de trætte, lægger de sig til at sove. Så bliver de ikke fajr. For eksempel. Så deres argument er i virkeligheden, jamen altså, når nu Maulid og det, der foregår til Maulid, det medfører en masse forkerte ting i øjeblikket. Så vi siger, at det må man ikke. Ikke fordi vi er imod Maulid i sig selv, men fordi der foregår det her i øjeblikket. Ser det? Og de siger i virkeligheden noget, og så er der nogle andre, der vil sige, okay, det kan godt være, der foregår forkerte ting, men folk bærer det her ansvar selv. Ser det? Så det er forskellige måder at tænke på og betragte den samme situation på. Igen, ligesom før, de to siger ikke det samme. Altså den ene gruppe siger det overhovedet ikke, man må, og den anden gruppe siger, ah, man må ikke, men lige i øjeblikket. Altså hvis det er frit for det her, så må man rent faktisk godt alligevel. Kan I se det? Og så er der så dem, der vil sige, at det hele tiden er tilladt. Ja. Den kan være tilladt, og så nede, når der ikke er tilladt, hvor han er det følgende. Ja. Altså i princippet burde der ikke være en nedenunder, som så Jeg er jo, hvis de her forkerte ting er forsvundet, er det det, du mener? Ja, lige præcis. Jo, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt, det kan du godt sige. Altså, den her arit, der er sket et eller andet, der gør, at de hoppede herover nærmest. Men når det forsvinder, så hopper de herhen igen. I modsætning til dem, der er her fra starten, det vil aldrig tillade. Det er for eksempel det, man kan se her. Vi kan også, for eksempel i øjeblikket, mange af de muslimske lande, der foregår demonstrationer. Så nogle muslimske lærte vil stille sig op og sige, de der demonstrationer, det må man slet ikke. Altså demonstrationer er bare ikke tilladt. Gennemført, de ikke tilladt. Og nogle muslimske lærte vil sige, at demonstrationer i sig selv, der er ikke noget galt i det. Der er ikke noget galt i at gå ud og kræve din ret. Det er fint nok. Men så er der nogle af dem, som siger, at i sig selv må man gerne lave demonstrationer. De vil sige, nej, nu må vi ikke alligevel. I øjeblikket må vi ikke. Fordi hver gang folk går ud og demonstrerer, så står der nogle sikkerhedsstyrker, der skyder efter dem. Og så springer der bomber, og der gør det ene og det andet, tredje, fjerde. Så demonstrationen i øjeblikket fører til noget forkert. Så vi tillader ikke demonstrationer i det her tilfælde. Og så er der nogle andre, der vil insistere på, at det må man gerne. Man skal ud og demonstrere, fordi vi skal overvåge det her. Det er så en helt anden diskussion. Ikke? Men det er bare for at forklare, hvor står folk henne. Altså der er nogle filosofier, der er nogle grunde til, at nogle muslimske lærere kan vælge at sige, det må man godt, og nogle siger, at det må man ikke. Og nogle af dem bruger det her princip for eksempel. Så det der er. Og de siger, demonstrationerne, stop med at deltage i dem, for de fører til anden kaos. Så har jeg taget et mere spændende tilfælde her. Må kvinder køre bil?
I kender måske, at det er velkendt om Saudi-Arabien. Har en fatwa, der ikke tillader, at kvinder må køre bil. Og grunden til det, rent faktisk, den passer overhovedet ikke med det her tilfælde. Hvis du læser, hvad de rent faktisk de saudi-arabiske lærte skriver, så siger de, at i sig selv må kvinden godt køre bil. De forbyder ikke kvinden at køre bil som sådan. De siger bare, på grund af, at hvis kvinden hun kører bil, så sker der det her, og der kan ske det her, og der sker det her, og der sker det her, så siger de, det ikke tilladt. Kan I se det? Så de siger rent faktisk, at kvinden må ikke køre bil. Ikke fordi det har om i sig selv, at kvinden må sidde bag et rat og køre en bil. De siger sådan lidt, der er jeg. De siger det, fordi det forhindrer en masse forkerte ting. Og de forkerte ting, det er så situationsafhængigt. Det er, fordi der er en eller anden bestemt situation i Saudi-Arabien. Den kan man ikke bare overføre til Danmark, for eksempel. Men det er bare for at sige, at det er ikke fordi, de er ude på at sige, at kvinder må ikke køre bil. Det er rent faktisk ikke den tankegang, de har. De er ude at sige, at hvis kvinder kører bil, for eksempel, Saudi-Arabien, det er et ørkenland. Kan I se det? Hvis du skal køre fra her Medina, her Mekka, hvis din bil bryder sammen her midt ud i ingenting, på ødemarken, og du er alene kvinde der, for eksempel, så er det ikke så fedt at stå der midt ud i ødemarken og være alene kvinde. Eller Saudi-Arabien igen, som jeg sagde før, det er sådan et ødemarksland, ikke? Så er der røvere her. Hvad gør du så? For eksempel. Altså, som alene kvinde er det ikke fedt at stå i den situation. Så det her, det er nogle af deres grunde til det. Det er ikke det eneste. Altså, de har også andre grunde, som de siger, at hvis kvinder kører bil, jamen så er de næsten nødt til at tage niqab af, og de saudi-arabiske lærte siger, at man skal have niqab på. Det er også et argument, de bruger. Ikke? Så de bruger en bunke argumenter og siger, at hvis kvinden kører bil, så fører det til det her, det her, det her, det her, det her. Og alle de her ting kan vi ikke have sker. Og så siger de, jamen så må hun ikke køre bil. Så er det ikke fordi, at som det bliver rent faktisk bliver skildret, at nå, Saudi-Arabien hader kvinder, og nu skal kvinder ikke have lov til noget som helst. Jamen, det er ikke fordi, jeg er ude på at sige, at man kan være enig og uenig i det her. Det er sådan en helt anden diskussion. Ikke? Men det er ikke fordi, jeg er ude på at sige, at kvinder ikke skal køre bil. Men det er bare for at sige, at der kan være noget mere bevæggrund bag det. I virkeligheden. Det er en ting, der er værd her for. Godt. Så det var nu lige nogle få eksempler omkring det her. Nogle spørgsmål til noget af det her? Nej. Det var fint. Ja, det er Saudi-Arabien, der har det der. Det tror jeg. Jeg tror kun, det er Saudi-Arabien, der har det der. De muslimske lande, jeg har været i, der har det i hvert fald ikke været tilfældet. Så det... Ja, jeg ved det ikke. Altså, nogle ting er også meget kulturafhængige i virkeligheden. Har du nogle statistikker på, at kvinder kører godt bil i Saudi-Arabien? Om de er undskyld? De kører godt. Om de kører godt, om kvinder kører godt, jeg aner ikke engang, om de må køre i øjeblikket. Jeg ved ikke, om det er lavet om eller ikke er lavet om. Og jeg aner ikke engang, hvor meget de kører bil og hvordan det var ledes. Det er nemt at sidde her i Danmark og så sige, at det er noget mærkeligt noget. Ikke? Men det er fordi, vi lever i en helt anden virkelighed her i Danmark. Altså, vi lever ikke i den virkelighed, der er en ødemark her. Vi lever ikke i den virkelighed, hvor det er et meget mere adskilt, kønsadskilt samfund. Vi lever ikke i den virkelighed. Det bliver meget nemt at overføre det her noget til at sige, de gør sådan her. De er ikke ude på, at de skal... Allahu akbar, jeg kan jo ikke tillægge hensigt, men altså... Hvis man kigger på deres... De bruger argumenter, ikke? De bruger argumenter, som ikke hedder, at kvinden er mindre værd end manden. Det er ikke det argument, de bruger i virkeligheden. Det er ret væsentligt at forstå. Ja. Jeg skal også prøve at se, om du forstår det helt rigtigt. Ja. Jeg tænker to typer, der er så... Altså, den første... Nej. Undskyld, nej. Bare snak færdig. Jamen, det var egentlig det, fordi det lød som om, at der var en, der var sådan helt... Altså, nu Sadu Zaraya, det er den, der er situationsafhængig. Dem, der slet ikke tillader noget fra starten, det har ikke noget med Sadu Zaraya at gøre. Sadu Zaraya, det er dem, som slet ikke, det er, der ikke tillader det lige i øjeblikket på grund af et eller andet. Det fører til noget forkert, så nu siger vi, nu må man ikke. Der er nogen, der slet ikke vil tillade det overhovedet, men det er fordi, de er ligeglade. Altså, hver omstændighed er, de vil bare slet ikke tillade det overhovedet. Organdonation, det vil aldrig tillade det. Lige meget, hvor meget det gavner folk, lige meget, hvor lidt det gavner folk, lige meget, hvordan det er. De vil aldrig nogensinde i deres liv tillade organdonation. Og så er der nogen, der ikke tillader organdonation, på grund af Sadu Zaraya. Fordi de siger, lige i øjeblikket, så fører organdonation til organhandel. Og så må man ikke.
Men når den her, når det her forkerte, det forsvinder, fint nok, så vil vi tillade det. Så det er to bevæggrunde. De første, de tillader det slet ikke overhovedet. Og de andre, de tillader det, eller de tillader det heller ikke, men de tillader det ikke på grund af, så det der. Hvorfor? Det kan være, jeg ikke lige lyttede med lige før. Ja. Det er bevæggrund for, hvorfor saudierne, der kommer frem. Ja. Nej, jeg har kun nævnt nogle få af dem. Altså, det er nogle af de få, de bruger. Altså, de lægger en masse bevæggrunde sammen. Altså, en af dem, de rent faktisk også bruger, det er, at de siger, og jeg ved ikke, om de har statistik på det her, men de siger, at kvinder er mere tilbøjelige til at køre galt end mænd. Og jeg aner ikke, om det er korrekt eller ikke er korrekt. Det skal jeg overhovedet ikke gøre mig klog på. Om det kan godt være, at de er mere tilbøjelige til det i Saudi-Arabien. Jeg ved det ikke. Det tror jeg, de er fuldstændig ret i, men hvad for nogle flere grunde har de? Jeg kan ikke huske dem. Jeg kan ikke huske dem. Men de lister en række op. Altså, de lister også det her op med... Er noget, der er stærkere end det? Jamen, de lister en lang række af forskellige grunde op. Og så lægger de dem alle sammen og siger, på grund af alle de her ting lagt sammen, så siger vi sådan her. Men selvfølgelig, altså, det, man kan, som jeg sagde før, man kan være enig og uenig med det her, ikke? Og det er nemt at være uenig med det, når man er i Danmark, fordi vi lever ikke i deres virkelighed. Og det er nemt at se på det som om, at de vil ikke have, at kvinder skal køre bil overhovedet. Men det er rent faktisk ikke det, de vil. Det er også værd at være opmærksom på. Nå. Jamen, jeg ved ikke, om de har noget belæg for det. Jeg ved det ikke. Altså, jeg kommer ikke klog på, om de ved har statistik på, at kvinder kører mere galt end mænd. Det ved jeg ikke. Så det der, ja. Så dit spørgsmål lyder, når man bruger det her, så skal der være saglige grunde til det? Ja, der skal være nogle saglige grunde til det. Det kan ikke bare være, fordi jeg synes, at nu virker det her underligt. Der skal være noget konkret i virkeligheden, der gør det. Og man vil bruge det i rigtig mange andre situationer. Det er meget udbredt i virkeligheden at gøre det her. Fordi at nu fører det her til et eller andet. Nu, det kan vi ikke have. Ja, der er forskellige typer af handel, som de ikke tillader, fordi det kan føre til en rentelignende situation. Så det må man ikke. Eller det vil uundgåeligt lande der alligevel, så det må man ikke. Så det er så, hvad det er. Ja. Ikke flere spørgsmål omkring det her. Jeg har nogle flere ting, jeg godt kunne tænke mig at sige omkring det, men den kan jeg måske tage på et andet tidspunkt. Ja. Du har været inde på det før, tidligere gange, men jeg har været inde på det der med, at nu er alt tilladt, med mindre, at der er... Der er forbud mod det. Der er forbud mod det, klart. Forbud, ja. For andres. Ja. Ja, så har vi det her, Brunner Witt, der lige nævner et princip, der gælder, at udgangspunktet i ting er, at de er tilladte. Med mindre, der er et eller andet, der går ind og forbyder dem. Og det er rigtigt nok. Det er det overvejende princip. At ting er tilladte, med mindre de bliver forbudt, på grund af et eller andet profeten Muhammad, som har sagt, på grund af et eller andet koranvers, eller på grund af en eller anden qiyas, man laver på dem, eller på grund af ijma', eller på grund af sadudharaya, for eksempel. Eller på grund af, der er også nogle andre principper, man kan gøre brug af, som vi ikke har været inde på. Men der kan være grunden til, at man så siger, udgangspunktet er det halal, men i øjeblikket, så siger vi, det haram. For eksempel. Så det er, hvad der findes. Ja. Godt. Så var nogle af jer, der havde et spørgsmål omkring aktier. Og fordi jeg snakker om spekulation, så gør jeg det her meget, meget kort. Det her, det er Zaid. Jeg skal ikke skrive på arabisk, måske. Vi gør sådan her. Det her, det er Zaid. Og Zaid, han køber en bil. Og jeg er ikke god til at tegne en bil, så det her, det er en bil. Så Zaid, han køber en bil. Og han køber den i Tyskland, for eksempel. Fordi han forventer, at når han køber den her bil i Tyskland og tager den til Danmark og får den omregistreret og gjort ved, så kan han tjene en masse penge. Og så tænker han ovenikøbet, at hvis han lige venter 3 uger til, så kan han tjene endnu flere penge. Kan I følge mig? Så det Zaid rent faktisk gør, men han ved det jo ikke. Så Zaid, han rejser til Tyskland, køber den her bil for, jeg ved det ikke, hvis han køber den for 200.000, det er en afsindelig dyr tysk bil. Så kommer han til Danmark med bilen. Så skal han betale alle mulige afgifter, jeg ved ikke engang hvad det er.
men så bliver salgsprisen måske 500.000. Eller han har måske omkostninger på 200.000 også. Fordi han skal omregistrere den og gøre ved. Så har bilen samlet kostet ham 400.000. Kan I se det? Zaid, han køber selvfølgelig ikke den her bil for 200.000, hvis han forventer, at han kan sælge den for mindre end 400.000. Og det kan, ja, så regner han jo med, at han taber penge. Så lad os nu sige, at han regner med, at han kan sælge den her bil for 500.000. Hvis han sælger den i dag, så tjener han 100.000. Men lad os nu sige, at han vil gerne vælge 3 uger. Han venter 3 uger, fordi han ved godt, at den her bilfabrikant BMW eller sådan noget, de vil lave et kæmpe reklamefremstød om 3 uger. Og når de gør det, så bliver folk mere interesseret i bilen, og de vil betale lidt mere for bilen. Så han spekulerer i, at om en uge eller to, så kommer der kæmpe reklamefremstød, så i stedet for at sælge den for 500.000, så vil jeg kunne sælge den for 550.000. Så jeg vil kunne tjene 50.000 kroner mere. Men det er en forventning, han har. Kan I se det? Må han godt lade være med at sælge sin bil i øjeblikket? For 500.000 mod den forventning, han har om, at han kan sælge den senere for 550.000. Forstår I spørgsmålet? Må han det? Det må han godt. Det er hans bil. Han må gøre med den, som han egentlig har lyst til. Han kan godt have alle mulige forventninger om, hvad der vil ske. Det må han gerne. Det må han rent faktisk godt. Og det kan så vise sig til, at han... det her reklamefremstød, som BMW de laver, det viser sig til at være en fuldstændig fiasko. Og når folk ser den her reklame, så får de dyb afsky over for BMW'er. Og tænker, at BMW, det gider vi aldrig at købe igen i vores liv. Og så hedder det, at den forventning, Zaid han havde, om at kunne tjene 150.000 kroner i alt, og 50.000 kroner mere på at vente en uge, den ender i virkeligheden med at blive, at han bliver nødt til at sælge bilen for, lad os sige, 380.000. For det er nu, der er ingen, der gider at købe hans bil mere. Så fik han i stedet for et tab. Er der noget galt, at han får det tab? Der er ikke noget galt, at han får det tab. Ja, min point med det her, det er, at enhver, der har en forretning, han forventer at tjene penge, og han løber en risiko for at tabe penge. Altså, man driver jo ikke en forretning, hvis ikke man regner med at tjene nogle penge på det. Så der er allerede en lille form for spekulation i det. Man forventer det her. Og det kunne man godt tænke sig, så det er der ikke noget galt i. Og det er der, hvor man ofte tror, at aktier skulle være forkerte, fordi man køber dem til kurs 100, og man forventer, at man kan sælge dem senere til kurs 120. Det er det, man håber på sker. Men det kan jo være, at man kommer til at sælge dem til kurs 95, og så taber man penge. Men det er der ikke noget galt i. Altså, for det du køber, når du køber en aktie, du køber en andel af en virksomhed. Og den andel ejer du, og den kan du gøre med, som du lyster, så at sige. Så kan du sælge den for mere, og du kan sælge den for mindre. Det er så en helt anden diskussion. Nå. Jeg synes, det er som at købe Novo-aktier. Ja. Det er godt og rent produkt, kan man sige. Ja. Men selvfølgelig, det har jo, når det er bestyrelsesmøde, så har de vin og alle mulige svinekød, som er indgående i deres forretning. Ja. Kan man sige, at det gør det til en aktie på en anden måde? Så lyder spørgsmålet omkring at købe noget som Novo Nordisk, aktier i Novo Nordisk, fordi de sælger et fornuftigt produkt, et korrekt, islamisk korrekt produkt, men fordi de til deres møder, de serverer vin for eksempel, eller svinekød eller noget andet, den siger, må man så stadigvæk gerne købe Novo Nordisk aktier? Svaret er ja, det må du godt. Så længe virksomheden ikke overvejende beskæftiger sig med noget, der er haram. Altså du må ikke købe aktier i Carlsberg. Carlsberg er et godt eksempel. Fordi Carlsberg beskæftiger sig med noget, som er haram. Deres hovedbeskæftigelse er der. Eller Danish Crown. Jeg kunne forestille mig, at deres hovedbeskæftigelse det er svinekød. Ikke? Så det bliver også et problem. Men sådan noget som Novo Nordisk, der vil ikke være et problem. Eller, jeg ved ikke, hvad vi mere har. F.L. Schmidt og alverdens andre forskellige produktionsvirksomheder. Sådan Pandora smykkevirksomheder. Jeg går ikke ud fra, at der er noget galt med dem. Men det, der er vigtigt at forstå her, det her er ikke gambling. Altså folk tror, at det her det er gambling. Det er ikke gambling. Det har ikke noget med gambling at gøre. Gambling er noget helt andet. Altså det her er, hvad enhver købmand gør. Enhver købmand køber noget. Han forventer, at han kan sælge det til noget mere, fordi han vil gerne tjene penge. Men han løber en risiko for at tabe penge. Det er ikke gambling. Altså det er almindelig købersalg. Almindelig handel. Gambling fungerer på en anden måde for, at det bliver gambling. Så, ja. Hvad så er det for eksempel Nescafé, om man ved, at de bruger børnearbejde og så kommer der et spørgsmål omkring, hvad så hvis det er Nescafé,
Og man ved, at de bruger børnearbejde, svarer jeg, jeg ved det ikke. I don't know. Hvis man ved, de bruger børnearbejde, så er det jo halal. Hvis man ved, de bruger børnearbejde, så er det ikke halal. Jeg ved det ikke. Jeg ved det seriøst ikke. Jeg ved ikke, hvad det er for en type børnearbejde, og hvad det gør, og hvad det ikke gør. Og ja, der kan være 17.000 overvejelser i det. Jeg ved det ikke. Nu er spørgsmål til noget omkring det her. Kan jeg sætte det selv? Nej, for dem. Så er der et spørgsmål omkring, hvad nu hvis der er nogle virksomheder, som man ved støtter noget, som ikke er særligt, som man ikke går ind for eksempel, eller som de er med til at støtte en besættelsesmagt, økonomisk for eksempel. Jeg ved det ikke. Ja. Godt. Aktierne gav mening, så det er meget, jeg gjorde det meget, meget kort. Jeg gav mening. Der er ikke nogen flere spørgsmål til det overhovedet. Lille besked, vi har en dats igen i næste uge. Der er nogle ting, vi lige skal gøre færdige i Usul al-Fiqh. Så den kører vi med i næste uge også. Og så forventer jeg, at om 2 uger, så laver vi sådan en lille mini gang på 3 gange i alt. Omkring lidt omkring islamisk økonomi, men det er sådan meget, det bliver ikke særligt detaljeret. Det bliver sådan lidt kort omkring, hvad er reglerne for køb og salg og så videre. Hvad må man købe, hvad må man sælge og så videre. Kort. Lidt omkring rente og den slags ting. Måske lidt om forsikringer. Det er jeg ikke sikker på, om vi kan nå for med. Men det vil jeg regne med om 2 ugers tid. Så det bliver kun en 3, måske 4 gange. Og det er det. Men næste uge har vi i hvert fald Usulul Fiqh stadigvæk. Inshallah. Og så kan vi så lige få kigget på det her også. Nogle af de her ting. Ja. Så kommer der spørgsmål omkring Shama'il. Hvad bliver der af vores datter som Shama'il? Problemet med det er, at jeg skal ud og rejse. Så jeg kommer til at rejse i slutningen af marts til starten af april. Og jeg skal nok flytte i starten af marts. Og jeg kan ikke holde fri fra arbejde, fordi at når jeg skal flytte, fordi at der holder jeg ferie, når jeg rent faktisk rejser. Så min flytning kommer også til at gå ud over det her. Så der bliver sådan, hele marts måned er der ikke noget. Og halvdelen af april måned, i hvert fald jeg er der ikke. Der skal nok blive et eller andet her, ikke? Så jeg tænkte over det, at det giver ikke så meget mening at starte Shama'il op. Og så er der en kæmpe pause og et kæmpe hul på en 5-6 uger, og så kommer man ikke længere. Ja. Ja, jeg vender lige tilbage til det. Så det betyder, at vi Shama'il starter nok først op igen en gang i starten af april, midten af april. Det er lidt ked af, men det er hvad omstændighederne desværre er blevet til. Så, du spurgte omkring et faldende marked. Ja. Ja. Så kan man sige, om 2 uger ser den så for 85, selvom den koster 100 i dag. Jeg regner med, den falder til 80, og jeg regner til, at vi kan se, at den er 85. Ja. Ja. Hvor mange er den spekulation? Jeg skal lige bare lige forstå dit spørgsmål korrekt. Så du har nogle aktier, som du regner med om 2 uger, så falder de til 80. Og du har, lige nu har de værdien 100. Ja. Så det du gør i stedet for, det er, at du skynder dig at sælge dem nu. Eller om en uge. Eller hvad? Jeg har tabt rundt, men jeg var også noget, man kan tjene penge i faldende marked. Okay. Altså, hvis man tror, om 2 uger er mine aktier 80 værd, men i øjeblikket er de 100 værd, så sælger jeg dem nu, i stedet for at undgå tab. Så er der en, der skal købe dem til 85. Uanset hvad den står. Og det er en helt anden type ting. Det er en anden type ting. Det er fremtidssalg. At binde det til det. Det er noget andet. Wallahu a'lam. Jeg er ikke sikker på situationen helt præcis. Er det... Skal vi sige, at det var det for i dag, inshallah? Jeg har en lille smule mere omkring Sadhu Dharar, men det må vi lige tage i næste uge, inshallah. Og så har jeg stadig noget om Orf, kutyme, og hvordan kutyme kan indflyde sig på nogle ting. Det er ikke så detaljeret, men det er, hvad vi har lige i øjeblikket, inshallah. Du har et spørgsmål? Ja, du har i hvert fald hånden om. Ja? Det er bare en kæmpe. Hallo. Ja. Hallo. Kan du virke sådan stadig lidt...
når man ser de her sådan, så det der er det så sådan, at når man så har været inde og tale, så har de sådan en generelle situation op, og hvis man så står i en situation, hvor de her betingelser gør sig gældende for en situation, så træder det før rigtig kraft, eller er det sådan, at vurdere, alt efter hvilken situation, i hvilken kontekst man er, så kommer der en problem op, der siger, at det her ikke er til det. Det sidste. Det vil sige, at det der gælder omkring sådan noget, der er, det er, at i en bestemt kontekst, i en bestemt situation, så fører en eller anden handling, som egentlig er til, at den fører til noget forkert. Og det muslimske lærer, det er at kigge på den her handling og den her situation, og så sige, hver gang den her handling indtræffer, så sker der noget forkert. Der sker noget forkert. Der sker noget forkert. Og det sker så meget nu, at vi bliver nødt til at sige, nu må man ikke gøre det her mere. Og det gælder i den her kontekst, i den her situation, i det her land, i det her område. Og den gælder ikke nødvendigvis et andet sted i verden. Og det er også ret væsentligt at vide i virkeligheden. Altså, ofte så det der, at det bruges afgrænset. Og det gælder her og ingen andre steder. Jeg kan ikke lide et konkret eksempel på, hvor man kan bruge i en ende af verden. Hvis man får borgerkrig, ja. Og der så blev sagt, nu er det ikke til at stille i ja. Men det er kun fordi, at der, altså, at der er nogle specifikke forhold, der er etableret, og det er det, der gør, at den her kukken træder i kraft. Men hvis nu kommer ind og siger, at jeg skal rejse ud af landet, og jeg skal have, altså jeg forstår ikke, altså, at man siger, at det gælder alle, når de her forhold ikke er gældende af alle. Så det er fordi, du kigger lidt mere detaljeret på det. Du vælger at kigge lidt mere detaljeret på det. Så det, du egentlig spørger om, det er, at du har en situation, som man siger, gælder for alle, men gælder den så også for den her situation, og den her situation, og den her situation? Det er virkelig det, altså. Det vil igen være lidt mere situationsafhængigt. Så for eksempel, nu giver jeg et konkret eksempel, ikke? Almindeligvis så vil man altid sige, at abort er ikke tilladt i islam. Abort er ikke tilladt, med mindre at det sker som følge af en voldtægt, eller barnet vil lide alvorlig last, hvis det bliver født sådan her, eller moren vil lide alvorlig last, hvis hun bliver ved med at være gravid. Så er abort ikke tilladt. Det er altid den almene svar, man vil få. Men i en konkret situation, så kan svaret være lidt anderledes i virkeligheden. Kan I følge mig? Fordi det her er især... Altså, fordi forestil jer, at man tillader abort inden for 3 uger. Altså selvfølgelig, man kan ikke tillade abort ubegrænset, vel? Men lad os forestille jer, at man siger, at islam tillader abort op til 3 uger efter, hvad hedder sådan noget? Undfangelsen. 3 uger efter undfangelsen, eller 4 uger efter undfangelsen. Overvej lige, hvordan man har åbnet døren til sinne. Det kan man ikke, altså. For det er, at zina er forkert, men en af de ting, der får folk til at lade være med at lave zina, det er blandt andet, hvad nu hvis hun bliver gravid? Åh nej, hvad nu hvis jeg skal have et barn? Altså, det sætter trods alt en dæmper på folk. Og det er ikke for at sige, at folk har været ude og tillade abort osv. Men det er, bare, altså, det er en af grundene til, at man ikke bare går ind og siger, men forstår mig ret, hvis en eller anden står i en konkret situation, som ikke hedder voldtægt for eksempel, og ikke hedder barnet, eller man vil tage alvorlige fysiske skader af det her, men man står i en eller anden kompliceret situation med manden og hans arbejde og alt muligt mærkværdigt. Det er ikke til at finde rundt i, og det hele er ved at ramle sammen omkring en. Men så kan det godt være, at reglen vil blive lidt anderledes. Selvfølgelig afhængig af kontekst. Lad være med at forstå det som, at det passer dårligt, og så nu hedder det, nu laver jeg bare abort. Det er ikke det. Det er, at man skal stadigvæk op på et vist niveau. Men den behøver ikke nødvendigvis at træde i kraft over for alle og enhver hele tiden. Det er sådan set bare det. Gør det mening? Så den her hukum arm, især som er lavet sådan lidt, den vil ikke nødvendigvis gælde i alle tilfælde. Der kan godt være nogle få undtagelser til. Men så er vi nede på det individuelle plan. Agtigt. Vi er ikke nede på... Altså, vi laver ikke generelle undtagelser for det. Nå. Jeg tror bare, jeg hørte, at man bruger til det så længe, at der ikke er givet som sjæl til barnet, der skete efter, eller indenfor, eller ikke forstået. Ja, præcis. Jamen, det er et spørgsmål omkring abort. Altså, nogle siger, at abort er tilladt, så længe barnet ikke har fået en sjæl. Og så bliver det en diskussion, hvornår har barnet fået en sjæl? Er det 40 dage, er det 120 dage, er det 100 dage, hvor meget er det? 60 dage, eller hvor meget er det? Det er en helt anden type diskussion. Det er en anden type diskussion. Men det er rigtigt, det findes også. Jeg kan godt høre,
du selv har aktivt stemt for en uge siden? Skal vi tage det bagefter? Inshallah. Er der nogle flere spørgsmål omkring Sadhu Zarya eller noget i den stil? Nej. Ja. Almen generelle, almen gældende regler. Så hvis jeg siger Sadhu Zarya, så er det begrænset. Så dit spørgsmål er, kan man, når man siger Sadhu Zarya, så er det begrænset? Ja, det er begrænset. Det er begrænset. Det er kontekstafhængigt. Det er meget situations- og kontekstafhængigt. Det er ikke noget, man vil sige, at det her det gælder altid. For det er især en eller anden, der er en midlertidig forhindring. Med mindre, det er noget, som for eksempel kommer i Koranen. Jeg finder ligesom det her med, at man måtte ikke nedgøre de andres guder. Og det gælder jo lige meget hvad. Det kan man jo ikke lave om på nu. Det er ikke kontekstafhængigt. Så nogle gange kan man godt have nogle ting, som altså, de vil ikke være... Altså, det her vil altid være tilfældet lige meget hvad. Uanset hvor du tager hen, og hvordan du er, og hvordan du befinder dig. Så det kan man også godt forestille sig. Men alment, når man som regel går ind og bruger sig det der, så er det fordi, at det gælder i en låst sammenhæng. Den almindelige forståelse. Nå, du havde et andet spørgsmål. Ja, jeg vil bare lige høre, så du spørger om princippet også gælder omvendt. Så for eksempel, altså vi sagde noget som er tilladt, det erklæres haram. Så det omvendte tilfælde her vil være for eksempel noget som er haram kan det erklæres tilladt. Eller noget som er tilladt kan det erklæres wajib. Ja, princippet gælder det også der. Men det kan vi måske tage en lille snak om næste gang. Men det vil også kunne gælde der, men så kræver det nogle andre omstændigheder. Der fungerer det lidt på en anden måde. Men det kan vi snakke om næste gang, inshallah. Nå. Allahumma ighfir lil-mu'minin wal-mu'minat wal-muslimin wal-muslimat al-ahya'u minhum wal-amwat. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين الفاتحة